Det er vel sådan cirka første gang, at vi indkalder til et helt ordinært byrådsmøde, som har været i kalenderen, men som er herude på Freds Idrætscenter. Hvor er det herligt at være herude. Jeg vil gerne starte med at sige tak til byrådet, fordi I har været ualmindeligt dygtige, manøvredygtige de sidste 3,5 måneder faktisk, til at vi har kunne få politikken til at fungere på et meget, meget flot måde. I har alle spillet rigtig flot ind. Vi er faktisk lykkedes med at komme igennem en krise, der ikke er over endnu, men som er et meget, meget bedre sted, end det var. I har både som udvalg, som politikere taget et enormt stort ansvar og givet forvaltningen de arbejdsforhold, der skal til, for at Fredericia kommer meget flot igennem en meget svær situation. Så mange tak for det. Jeg vil så også sige, at det faktisk er rart nu at mødes helt ordentligt igen, og have et byrådsmøde, som vi kender det, med afstand, helt vejen ned, og det kommer vi formentlig til at skulle være i en periode nu. Det er jo dejligt. Jeg skal høre, om vi kan godkende den dagsorden, der ligger, og sende ud, og om vi også skal godkende den tillægsdagsorden, der efterfølgende ser ud. Det kan vi godt. Det var fint. Men så er spørgsmålet jo faktisk, om ikke vi lige skulle have en lille sang, inden vi har et par andre utraditionelle punkter. Og min sandten, om ikke vi har fået gode gamle vidsomvise frem. Jeg kan se, at melodien er Lange Møllers, og der vil jeg måske lægge op til debat omkring, om man skulle gå ind og tage Lures version. De er jo trods alt et sted, hvor vi har opsat den på tidspunkt, vi taler. Er det den, vi tager? Ja. Ja. Godt. Det er den, vi kender bedst. Det er dem fra 1880, der er sådan her vant til. Nå, vi prøver. Vi elsker vores land, når det siger jord. Tænder stjerner i træet med glans i hvert øje. Når morgen er fuld over mark under strand, lader stemmen til hilsen at stille sig bøje. Vi synger din lov over vej, over gade. Vi kranser dit navn, når vores høst er i lade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankte Hans. Den er bunden af sommers hjerter, så varme, så glade. Vi elsker vores land, men vi midsommer mest. Når skyer marken med sine sandsænder, når er blomster er flest, og når kvæget i stand, giver livets kæbe til flitige hænder. Når ikke vi pløjer og haver og trumler, når kun sin nætte i kløveren grunder, der går ungdom til dans på dit bud, Sankte Hans. Ret som føder lammet, der frit over engle sig tumler. Vi elsker vores land, og med sværd i hånd, skal være ude med stjælde, berede og skænde. Men mod ufredens ånd, under mark og strand, vil vi bunde på fædrenes gravhøje tænde. Hver by har sin heks, og hvert sogn sine trolde. Den vil vi fra livet med glædes blus holde. Vi vil fred her til lands, Sankte Hans, Sankte Hans. Den kan vindes, hvor hjerterne aldrig bliver tvivlende kolde.
Ja, tak for det. Og det er efter, at borgerne lige kommer til at have helt den samme oplevelse, som vi plejer at have, og det er jo ikke kan hendes. Det er så til gengæld både på dagen eller noget andet, man kan kaste sig over. Godt. Vi har lige et par vigtige markeringer, vi skal igennem her. Så hvis man skal bruge noget Kleenex, så er det nu, det skal vel om. Først og fremmest, så har vi, vi har sådan en dobbelt fejring, men før vi går på den, så har vi en fejring, fordi at vi har en fødselar, der på mandag fylder 40 år, og det er faktisk lige før, jeg kan huske, dengang hun blev født, og jeg er ikke så gammel, og det er lige rundt i 3 år. Det var egentlig hende, der overtog fjernbetjeningen, dengang jeg gerne ville sidde og se italiensk fodbold på TV2 i 80'erne, og der skulle se, at det var det hils. Og siden der har der været en løbende konflikt. Men det ændrer ikke ved, at Susanne, du fylder 40 på mandag, og det kan man ikke se på dig. Du er jo ung og smuk. Givet, jeg har fået nogle flere af de gener, du har fået med dig. Det skal fejres. Vi er selvfølgelig rigtig glade for at have dig her i vores byråd. Du udfylder en vigtig rolle politisk, socialt, og synes jeg er enormt god til at bringe et godt og smidt humør ind i vores byråd. Så stort tillykke med den dag, og jeg kommer lige over. Jeg kan se, at der er jo to her, så jeg skal lige være sikker på, at du får den rigtige. Hvem ender det ens? I ens. Man må jo ikke kramme i de her tider, vel, men man må godt klappe. Tillykke. Så har vi en fødselar, der er næsten lige så ung. Turen, skal du fingre dig her. Vi har en fødselar, der i går rundede, og det kan man slet ikke se. Men da jeg fik at vide, at du fyldte 65, der tænkte jeg, at det kan ikke passe. Og så siger de, at det er 75. Det var da helt ubegribeligt vel. Men jeg vil gerne ønske dig en rigtig stor tillykke med den halvrunde dag, du havde i går. Og lige om lidt, så skal vi jo fejre dig med noget helt andet. Men, så derfor bliver det meget, meget kort i den her del, ikke? Men en stor tillykke. Hvor er det utrolig rart at have det spændende er med ungdom og med rutine i vores byråd. Og selvom du har rundet i 75, hvor man vil sige, at du er frisk som havørn. Du er vel en af dem herinde, der dukker op til flest arrangementer rundt omkring, og synes jeg virkelig viser, at man som seniorpolitiker, kan man også sige, kan gøre en kæmpe stor forskel. Så med de ord, Bente, kommer jeg lige herover til dig. Og vi er klar med Bente. Og Så vil jeg faktisk gerne bede Bentes familie om at komme herop og stå. Så hvis I står der, det er så fint og kigger på jeres smukke hustru-mor. Min kære Bente, det glæder jo mig rigtig meget, at jeg her i dag på vegne af Freds og Byråd kan dekorere dig med. Jeg tror, det er en stor. Ja, det er stor. Så skal jeg have den af. Det er godt, Jan. Fordi at ridder af Dannebrog, det kommer jo ikke af ingenting. Det bliver tildelt en person, som er i gang med sin femte valgperiode i byrådet, eller efter 16 års trofjeneste. Og nu er det sådan, Bente, at du har været medlem i Freds og Byråd igennem 25 år, og nu er i gang med din 7. periode. Det er næsten lige så meget som os andre til sammen. Hvor er det flot. Som politiker, som privatperson, der banker dit hjerte for børnene, både dine egne, men kommunens børn, for kulturen,
for vores ældre, for sundheden, ja, for hele Fredericia Kommune. Du bekender dig til velfærdssamfundet, og i dit engagement som politiker, der er du bredt og professionelt i forhold til at give alle borgere i Fredericia Kommune de bedste muligheder. Også i Bøgeskov. Som inkarneret fæstningspige, der har du arbejdet vedholdende for udviklingen af Fredericia Kommune på alle fronter. Du har siddet i stort set alle udvalg, har vi været inde og tjekke op på. Også i det tekniske på et tidspunkt, dengang var det jo primært var en mandeverden. I dag er du formand for børn og ungeudvalget, medlem af senior- og handicapudvalget, sundhedsudvalget. Og dit engagement, det rækker langt ud over byrådet. Listen er lang. Men du har i din tid som politiker blandt andet også siddet i skolebestyrelsen i mange år, været sekretær i SIF i over 20 år, været aktiv i KF, Kvindelig Idrætsforening, og så er gymnastikken fyldt og fylder stadig meget i dit liv. Du er en travl dame. Du er et kendt ansigt i byen. Du udfylder også nogle vigtige roller nationalt. Du har en ganske vigtig post i Ankestyrelsen, ligesom du på biblioteksområdet er med til at binde Danmark sammen. Oprindelig er du uddannet kontorassistent fra papirkompaniet Brachmanns Papirfabrik, og så har du både været hos DSB, Danske Bank og i Fredericia Kommune som sekretær, blandt andet på Ibis Vindborg. Bente, med ridderkorset der ønsker vi at anerkende dit politiske arbejde, og tak dig for den indsats, som vi sætter stor pris på. Lokalpolitik, det kan være krævende, både for en selv og for familien. Så også en kalos til dig, Bjarne. Du er jo yngre end Bente. Du har jo runderetten frem til september, og du runder i 75. Men I har været gift i over 52 år, og med tre voksne børn, og intet mindre end 9 børnebørn, så er det jo en ret fantastisk familie, som I også har sammen. Så også et stort tillykke til jer med Bente. Så jeg tænker, kære kollega, kære Bente, at vi skal se, om vi kan få den her sat på dig nu. Og den skal jo sidde på lige ud for hvor hjertet banker på venstre side. Det passer godt til dig, Bente. Men også har en verdensnål. Den kan vi jo tage af. En verdensmålsnål. Ja, det er godt, vi snuder. Så er det vildt lige her, ikke? Nej. Ja, er vi der? Åh, det er der, hva'? Ja. Mine damer og herrer, Bente Ankersen. Thank you.
Ja, jeg skulle nok have taget en Kleenex, fordi det her, jeg har aldrig prøvet før, det er virkelig stort, synes jeg. Og det er rigtigt, at jeg har prøvet alt stort set, tror jeg næsten, i byrådet, jeg har været i alle udvalg, og de er bare kommet til at hedde noget andet, og så er de også kommet til at arbejde lidt mere anderledes. Men det har været et meget dejligt, langt forløb i byrådet. Jeg har været rigtig glad for, stort set hver dag, altså det er nogle gange, Bjarne har måttet lægge øre til, nogle ting, når jeg er kommet hjem, fordi jeg måske ikke helt var så glad, som jeg egentlig var, da jeg tog afsted. Men jeg har alligevel altid glædet mig, stort set, til at skulle afsted. Og det har fyldt rigtig meget i vores familie. Og det betyder også rigtig meget, at man har familien med, når man er med i det her, fordi altså hvis man ikke kan komme afsted og kun skal se et surt hoved, så er det ikke til at holde ud at være med i. Men det betyder selvfølgelig også, at indimellem så er der nogle ting, man går glip af, men vi har faktisk forsøgt at præcisere, at alle de, nu er der godt nok kommet mange fødselsdage på, men da jeg startede, havde vi jo kun 3 børn. De der 5 dage om året, der holdt vi bare fri, og der, altså fødselsdag, det fejrede vi sammen. Og det kan godt være, at vi havde nogle andre aftaler, men de blev altså bare aflyst, fordi de 5 dage, det var noget, det satte vi stor pris på. Vi holder stadigvæk mange fødselsdage, og i går havde jeg jo som sagt også fødselsdag. Og jeg holdt det sammen med mit ældste barnebarn, og det har vi gjort flere gange. Og han fylder 17 her lige om et par dage, og det er jo rigtig dejligt, når han vil holde fest sammen med bedste. Og ikke synes, at jeg tager al glæden fra ham. Men kære byråd og kære direktion, tak fordi I synes, jeg har fortjent denne her hæder. Jeg er mere ydmyg, end I tror. Og selv også nogensinde troede, at jeg ville have været, at jeg havde troet det. Jeg er opdraget socialdemokratisk. I kender alle sammen, at socialdemokrater, de tager ikke imod ordner. Og også hvem man hænger dem på. Så jeg havde faktisk aldrig forestillet mig, at en som mig også kunne få sådan en. Ej heller nogensinde skulle få tanke i den retning. Mit arbejdsliv har været sådan, at en fortjenstmedalje aldrig vil komme på tale. Så hvor heldig kan man være at blive ridder? Jeg har altid fået skyld for at have en livlig fantasi. Så hvad var mit billede på nethinden, hvis det endte med en udnævnelse? Ja, kigger lige ned i den her på nu. Jeg har 2 ting i. En lille hest og en lille mand. Og I kan sikkert ikke se det, men det er en ridder. For tænk, hvis man nu havde levet på Robin Hoods tid. Det synes jeg havde været spændende. Det kunne jeg godt have tænkt mig. Min hverdag vil jo som sådan ikke ændre udseende. Jeg får ikke større byrådshonorar. Ja, det har jeg i hvert fald ikke hørt om. Jo, en enkelt ting, men det kommer jeg tilbage til. Det er jo ikke et hverdagssmykke, jeg har fået, men noget, man pynter sig med ved særlige lejligheder. Og kommer den lejlighed, hvor så have et ønske om at få sådan en? Ja, det kan jeg sådan set godt spørge sig selv om, og det har jeg også gjort rigtig mange gange. Og jeg har ikke noget klogt svar på det. Det er måske bare, at man har et standpunkt, så man tager det andet. Den har været længe undervejs. Jeg har skulle oprulle hele min livshistorie, og det har Jacob så lige fortalt.
Fordi det er noget, altså faktisk helt fra jeg blev født og så helt til nu. Det skulle nemlig med i ansøgningen til medaljeforvaltningen. Og det er faktisk ret svært at huske lige dato, hvor dette og hin det skete. Men jeg ved, at jeg er blevet målt og vejet, for det var en lang beskrivelse, der kom med. Den har som sagt været lang tid undervejs, og det er først nu, det er virkelighed. Jeg har delt den oplevelse, som mange andre gør, om at de må læse en beslutning i avisen, før den kommer ud til dem selv. Og det var faktisk sådan, at det var bibliotekschefen, der ringede til mig og sagde tillykke. Og så sagde jeg, med hvad? Jamen, jeg har læst i Politikken, at du er blevet udnævnt til ridder. Nå, jeg havde læst Politikken, men jeg har bare ikke læst, at jeg var blevet udnævnt til ridder. Så det var egentlig den vej, at det kom. Det var planen, at denne her dag skulle have været i marts. Nå, så blev det i april. Men ingen har kunne gøre ved, at verden ændrede sig fra dag til dag. Men i dag er dagen. Jeg er bare så glad, at min familie og mine venner måtte være med, og de er. Måske har I set på Facebook, at jeg fik et ridderkors i går på min fødselsdag. Det er kreeret af et af mine børnebørn. Og ved I hvad? Nu har jeg to. Og hvem har det? Sådan et fint et. En fin perleplade. Og lige til sidst, ja, det er lidt galt at være kongetro socialdemokrat. Jo, og der er en lejlighed, jeg skal, altså den med medaljen, det er, jeg skal til dronningen og sige tak. Tak for den, altså. Flot og rørende, Bente, og en meget, meget stor dag for dig og din familie, og dejligt at være alle sammen med. Nu går vi videre og kaster os over dagsordenen, så hvis I har lyst til at skulle videre, som vi snakker om Bjarne, så er det helt okay. Det er helt op til, at jeg siger, at også gerne lige høre noget med det her. Ja. Det går lidt på tog for nogen af. Ja, to sekunder lige. Vi har faktisk lige... Sten. Vi har lige en, der gerne vil sige noget, så det er den politiske ordfører for Socialdemokratiet. Det er også stort for os, Bente, som dine kollegaer i byrådsgruppen. Det er ikke normalt, at vi tager ordet efter borgmesteren, når der er en markering. Men det her det er stort for os også. Så det gør vi i dag, og det har jeg valgt at gøre på vegne af gruppen. Jeg vil sige dig tak på vegne af gruppen, og så vil jeg bare give dig nogle få ord med. Du siger selv, du er fæstningspigen, men for os er du meget mere end det. Du er en ildsjæl. Du er din mening og mod. Du er en god kollega. Du er indineret. Og så er du det fineste i vores bevægelse, med eller uden orden. En tilsmand. Og normalt så synger vi jo ikke sang her i byrådssalen, fra arbejder sangbogen. Så jeg vil nøjes med at recitere et vers. Jeg skal se, om jeg kan undgå at bryde ud i sang, for jeg synes, det er en god sang. Men jeg skal recitere et vers og et omkvæd. Sangen den er skrevet af Carsten Bo til Anker Jørgensens 60-års fødselsdag. Anker Jørgensen han valgte som noget af det første at dedikere den her sang til arbejderbevægelsens tillidsmænd og kvinder. Og vi er i slutningen af sangen nu. Hvad er et liv uden mål? En fremtid uden perspektiv? Du har svoret dit i en skål og ved dit arbejde og liv. Tak for det, kammerat. Tak for alt, hvad du gav. Tak fordi du konstant er i fart. Og tusind tak for i dag. Men var der noget, vi glemte? Kun de færreste kan. Sig det klart og enkelt. Tak til din mand. Og så skal du selvfølgelig have nogle af de roser, du har delt ud af 10.000 vis. Tusind tak skal du have.
snart skal have. Så kan jeg se, der er en af her også, der gerne vil. Det er flot. Hvis der er flere, der vil sige noget, så er det nu. Eller op og give gaver eller andet. Det er min ældste veninde, som jeg har haft, siden vi var 7-8 år. Men ja, tak for alle blomsterne, og tak for alle ordene. Godt. Tak fordi I var, og både til familie og venner, og markere venner. And now to something completely different. Okay, kan vi sidde og drikke af den nu? Det var varme. Godt. Men med denne lidt utraditionelle indledning på noget, men som dog var enormt smuk og ja, meget, meget fint, tænker jeg, at vi nu kaster os over det politiske arbejde. Og vi har jo ikke en dagsorden, så derfor så vil jeg gå videre til punkt 93, som er revisionsberetning. Og så hører man, at nogen, der har noget til den. Der er en fin påtegning fra revisor. Godt, den godkender vi. Så er der punkt 94, som er første budgetopfølgning 2020 for Fredericia Kommune. Den har været rundt omkring i alle fagudvalg, og det her det er så samlesagen. Og det, man jo kan glæde sig over her, er, at vi i år holder vores budget, også i en svær tid, men det gør vi, og det er rigtig fint. Det er helt vejen rundt. Så det er der grund til, at vi anerkender hinanden for og holder sig uden i sporet i forhold til at kunne sikre, at vi kan holde budgettet hele vejen igen. Du sagde nej. Ja, tak for det, Jakob. Og ja, overordnet så ser det rigtig fint ud. Den har været rundt i alle udvalg, sådan i dele af det, og vi har også haft det i økonomiudvalget. Og der er jo rigtig mange tal i sådan en budgetopfølging, og overordnet ser den jo også fint ud. Jeg har sådan siddet og kigget lidt dybere ned i det også her i weekenden, fordi at der jo er mange tal i den, og det jeg sådan lige behæfter mig med, det er jo det her, at det er jo også noget nyt for os med det her covid-19, hvor at vi har en statsminister, der sagde, at hun ville jo dække en til en, hvad vi havde udgifter. Og der har vi jo så konstateret, at det passer ikke helt, fordi at i Fredericia mangler vi jo faktisk 16 millioner ud fra det, vi har brugt. Der er så nogle andre midler, vi ikke har forbrugt i den her periode, på godt 8 millioner, og så har vi en anden reserve på 7 millioner. Men det, som jeg så, det kan godt være, at man synes, jeg kommer på bagkant, men der er mange tal, jeg har reflekteret lidt over, det er, at jeg faktisk har brug for, for det første synes jeg, det er ærgerligt, at vi ikke får refunderet en til en, og for det andet, så kunne jeg godt tænke mig, at det der mindre forbrug på serviceudgifterne på 8 millioner, det har jeg måske lige brug for, at vi går en omgang mere på udvalgsarbejdet, fordi hvad er det for noget mindre forbrug? Vi ved jo, at dem, de ældre, der bor derhjemme, de har ikke kunnet få gjort så meget rent og sådan nogle andre ting, og er der noget, der hænger eller der trænger i den her tid, det kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad det er, for sådan at vi kan kigge fremadrettet på det næste halvårs budget og se, er der nogle steder, hvor vi måske skal sætte mere ind med lidt ekstra rengøring for Jensen eller Herr Petersen eller hvad det er. Så jeg er ked af, at jeg kommer på sidste kant her for at sige det, men jeg synes bare, at jeg kunne godt tænke mig at være helt tryg, også i forhold til de ældre, at vi kunne gå en runde mere i udvalget på de udgifter, der at vi ikke har forbrugt her under kommunen, men ellers overordnet set, så er det jo rigtig fint. Ja, jeg tænker, at det der er vigtigt lige i forhold til den her sag, som jo er sag nummer 94 første budgetopfølgning, der er det faktisk, hvis du kigger på senere handicapudvalget, er der mere forbrug på 4,4, og det er der også på social- og beskæftigelsesudvalget,
så er der et mindre forbrug på økonomivalget, og det er sådan set det, der gør, at vi har en balance på den del, som er de, kan man sige, ordinære udgifter. Så er det rigtigt, at i sagen efter, der skal vi ind og forholde os til, kan man sige, coronaudgifterne, som vi nok heller ikke er helt færdige med at kigge på endnu, fordi der kommer en efterregulering. Det vi har fået indtil videre er jo en refusion frem til 10. maj, og så kommer der en ny runde mellem KL og regeringen i oktober, hvor man så kigger på, hvad er de efterfølgende kan man sige, økonomiske konsekvenser af coronaen. Det der er ved det regnestykke med, når du er fuldstændig ret, de 39 millioner er det, vi har haft i, kan man sige, mere forbrug og mindre indtægt. Og det der så er ved det regnestykke er, at vi har fået det der 23,0 staten. Men der ved siden af får vi for eksempel 4 millioner kroner til kollektiv trafik. Det bliver dækket direkte mellem flytrafik. Og det betyder, at det ikke er nogen udgift, vi får ind på den konto. Kultur- og indenrigsudvalget går ind og dækker 5 millioner, fordi der simpelthen er mindre udgifter. Og derfor er regnestykket ikke, altså regnestykket er ikke bare 1-1, forstået på den måde, at nogle af de merudgifter, der er, for eksempel fik, som mangler omkring 5 millioner kroner i indtægter, det kan de stort set dække ind selv ved, at der ikke er de udgifter, der ellers har været. Der er mange arrangementer, som er aflyst, som ikke er afholdt. Og det betyder faktisk, at med den øvelse her, så går vi i nul. Men jeg synes, at det enige i, at vi skal følge op efterfølgende, fordi jeg tror ikke, vi er færdige med at bare sætte to streger og sige, det var så corona. Der kommer vi til at skulle drøfte i sin handicapudvalg. Der kommer mange spørgsmål der. Det gør der også på børn- og skoleområdet i forhold til til hygiejne og hele den indsats, vi lavede der. Og det er jo det, vi bruger mange af de her penge på. Så derfor tror jeg, man skal se sådan på det, at det her er et mellemregnet stykke, som gør, at vi balancerer, men vi kommer til at kigge grundigt ind i det her, både i 2020, vi kommer på den anden til sommerplan, men også i 2021, fordi der kommer noget diskussion her omkring alt det, du også nævner, med serviceniveau og med måden, vi skal håndtere vores velfærdsområde på. Hvad sagde du? Jamen, jeg er jo... Du har sagt meget, Jakob, men jeg synes jo netop, Susanne, at jeg vil gerne starte med at reflektere for det der gode samarbejde, vi har haft i sin handicapudvalget. Netop fordi vi har taklet med én stemme den her coronakrisen. Den er jo ikke overstået endnu, og derfor kan vi af god grund ikke vide, hvis vi er i gang med at evaluere, hvad der kommer på bagkanten. Det er i virkeligheden også det, Jakob siger. Så jeg kan godt lide den ene stemme, vi har haft i udvalget, og at vi ikke har skabt nogle forventninger ude hos vores borgere, fordi at, jeg tror, at det her ene regnestykke, det regnestykke er der ingen af os, der kender endnu. Men jeg vil meget, meget gerne lytte til, hvis du hører fra nogle borgere, hvor man stadigvæk har det skidt. Men der kommer rigtig, rigtig mange input i øjeblikket, men jeg glæder mig til det fremtidige samarbejde. Jeps. Men altså, man kan sige, første budgetopfølging, den holder sig ret fint inden for skiven, især når vi tænker tilbage på sidste år. Så kommer den anden budgetopfølging i august, sammen med det budget. Men jeg tænker, at vi godt kan godkende første budgetopfølging, som ligger her. Og så ser vi frem til at fortsætte den her opfølging. Og der kommer en række yderligere drøftelser, det tror jeg godt, jeg kan love, både ind i udvalget, men også inden budgetlægning. Det bliver et parameter inden budgetlægning at skulle forholde os til, især på vores serviceområder, hvordan coronaen kommer til at præge resten af 20, men også i 21. Så er der punkt 95, som er tilretning af budgettet, og det er jo som følge af den midtårsregulering, der er lavet fra mellem KL og regeringen, at pris- og lønskøn er blevet nedjusteret med 9,1 millioner kroner. Der er ikke meget andet, det er nødt til at gøre. Det er sådan, man bliver reguleret hele vejen rundt. Til gengæld lige om lidt, når vi skal tale ledighedstal osv., får vi en heldigvis meget, meget stor midtårsregulering. Og det får vi jo fremlagt til i budgettet i august. Så vi kommer til at se på, hvad er vores reelle ledighed i forhold til den kompensation, vi får. Hvor vores håb og også det, vi tror, er, at vi får kommenteret den yderligere ledighed. Det ser heldigvis lidt bedre ud på de tal, som vi kan se herinde for de sidste uger i forhold til, hvad vi måske troede for måneder og to til. Så den bliver afgørende. Og så er der de 6 millioner kroner, som jo er
nedskrivning af de meget driftsudgifter, som følger kommunalt. Det er ikke på kultur og idræt, men det er på resten af området. Der er en række mindre udgifter, som, fordi vi har været lukket ned i 3 måneder i mange forventninger, der er dels meget omkostninger, som summer op til det her. Og det er det, der gør, at vores samlede budget balancerer her i 2020. Kan vi alle sammen godkende det? Jamen, så er vi nået til at gå væk fra servicedelen over i anlægsbudgettet. Og punkt 96 er udvidelse af anlægsbudget. Og der er en sag på her, som vi har drøftet herinde, og som økonomiudvalget indstiller. Og den går sådan set på, at vi går ind og laver en tredje ansøgning til Social- og Sundhedsministeriet, bliver sendt afsted, og så vil vi kommende dage, så vi kan få et svar på den, hvor vi indstiller, at vi søger 6,6 millioner kroner på by- og planudvalg, 6,05 på miljø- og teknikudvalget, 420.000 på børn- og skoleudvalg, 20.718.000 på kultur- og idrætsudvalget og 14.754 kroner på økonomiudvalget. Og det bliver lagt på sagen nu her, efter at ØK har indstillet det. Det, der er på by- og planudvalget, det er de 6,6 millioner, det er investeringer i infrastruktur. Og miljø- og teknikudvalget, de 6,05, det er også investeringer i infrastruktur. På børn- og skoleudvalget, der er det renovering og udvikling af kommunens idrætsfaciliteter til 300.000, og så er det 120.000 til renovering af faciliteter på værested. På kultur- og idrætsudvalget, der er det 19,6 på renovering og udvikling af idrætsinstitutioner i 2020. Og så, det er så ikke et lån, vi søger om her, det er 2021 anlægsrammen 21,861 millioner kroner til renovering og udvikling af idrætsinstitutioner. 2020, udvikling af kulturområdet, 1,108. Økonomivalget, renovering og udvikling af kommunens bygningsmasse, 4,6 millioner kroner i 2020. Og 20,2 millioner kroner i 2021. Investering i grønne områder i Midtbyen, 9,7 millioner kroner. Udvikling af landbrugsfællesskaber, 0,454 millioner kroner. Og endelig finansiering, låneadgang til energibesparende tiltag, 2021 med 14,5 millioner kroner. Den her ansøgning går afsted, og så snart vi har et svar fra Social- og Indenrigsministeriet, så er der, så kan vi jo melde ud, hvad det så er, det her indbefaler helt præcist. Det plejer at tage et par dage, og vi satser meget på et positivt svar endnu en gang. Godt. Er der nogle kommentarer til det? Godt. Så er der punkt nummer 97, som er udmøntning af midler til et generelt løft af folkeskolen. Og den ved jeg, hvad der er i børns udvalg. Vil I sige noget om det? Det kan godt sige noget. Ja, det er jo nogle penge, vi har fået af Folketinget fra finansloven, og pengene skal bruges til skolelærer, så der er ikke så meget at diskutere, og det passer rigtig godt i fod med vores plan, fordi at vi giver nemlig 2,6 millioner 5,1 lærere lige ud i klasserne på mellemtrin 4. til 6. klasse. Så det er vi rigtig glade for. Og jeg synes også, at Folketinget, det er også noget, de skylder, synes jeg, i forhold til den økonomi, der var med i skolereformen. Så det er et godt skridt på vej. Og vi ved også, at der er flere midler på vej de kommende år. Dem har vi valgt at lægge ind i budgetforhandlingerne. Vi kan ikke diskutere dem, men de udmøntes så der, fordi det beløbende er jo givet, men næste år ved vi, at vi får 1,2 millioner yderligere, altså 2 lærere mere. Jamen, vi var hurtigt inde i udvalget, og jeg synes, det er rigtig fedt, det jeg vil sige. Jamen, jeg vil sige,
Ja, nu kan det roligt, det er jo så en lille plads, der består med den økonomi, der flyver med den folkeskole, der får, som perspektiv stod bag. Sige, det er meget lille plaster. Så, og det var i hvert fald det, der var tydeligt i, på det udvalgsmøde, hvor vi talte om, hvordan vi skal bruge de her midler, at der er rigtig, rigtig mange gode indsatser i gang i Fredericia. Der er rigtig mange mål på det her område. Noget, vi gerne vil gøre. Og de her penge kan bare ikke dække det hele overhovedet. Så dem her har vi valgt at kanalisere ud og sige, at vi fortsætter det løft af mellemtrinnet, som vi er i gang med at investere i. Men der er også rigtig mange andre dagsordner på skoleområdet, som vi så ikke lige med de her midler får mulighed for at løfte. Og heller ikke, selvom de her midler trinvis vokser. Så jeg håber, at den debat, vi havde udvalget på, hvor jeg tænker, at vi var klar over, at der var mange områder, som kunne trænge til yderligere investeringer, baner vej for, at vi også fremadrettet som kommune også vælger at fortsat investere i folkeskolen for blandt andet på god. Nu bragte vi jo selv op og de beslutninger, der tog vi tidligere. Tak for det. Er der andre kommentarer? Karsten. Ja. Jeg noterer mig jo ved at læse i bilagen til tildelingen af 2,6 millioner kroner, at det er Folketinget, der har vedtaget. Det er helt nøjagtigt aftalt mellem regeringen, Radikale Venstre, Socialistisk Folkeparti, Enhedslisten og Alternativet. Man kan jo godt argumentere for, at det ikke er et bredt flertal, der har med til at beslutte. Jeg ved reelt ikke, hvorfor at man har valgt, at midlerne alene skulle gå til folkeskolen. Og jeg savner faktisk i det sagsfremlæg, der er kommet her, hvad skal midlerne bruges til? Jeg forstår udmærket godt, som Ole også meget rigtigt siger, at jeg også skulle læse mig til lærere, men hvad skal de lærere røre? Tænker man på en anden organisation? Vil man støtte nogle svage elever, som trænger til en ekstra hånd i ryggen på vej op i det, der for dem er den meget stejle skolebakke? Eller hvad er det? Jeg savner måske også den forbindelse og få at vide, hvorfor vil man ikke støtte, eller vil man støtte, de private skoler? Det er jo altså også Skalborg i Fredericia, der har børnene gået derude. Der måske også føler, at de har behov for et eller andet. Jeg kan godt se med de partier, der står bag forslaget, at det måske er den private sektor, der har lyst til at understøtte i særlig grad. Men det skal i hvert fald være et forslag fra mig, som jeg også vil sætte med, når vi skal til at lave økonomiforhandlinger, at jeg synes, at vi på samme gode måde skal finde en løsning og en måde at støtte de private skoler på. Men jeg synes ikke, de skal ned ad bakken i den sammenhæng her. Jeg kan naturligvis have læst det forkert, når der står folkeskole, at det går til privatskoler også. Og hvis det er tilfældet, så er det kun godt, så kan jeg være glad. Tak for det. Jeg er så blevet glad for det, jeg ved ikke, hvad jeg. Jeg kan se, Ole, han... Altså, det er jo så simpelt det her, at de her penge skal bruges til folkeskolen. Normalt, når vi i byrådet deler penge ud til skolen, så går der den procentdel af, at der elever i privatskolen går til de private skoler. Så det kan vi sådan set ikke undslå, så det vil heller ikke nogen i sinde at gøre, fordi det er jo kommunens børn, det er jo alle kommunens børn. Men de her midler er nu engang formidlet til folkeskolen. Lige så vel som de penge til flere pædagoger, vi fik i foråret, var til de kommunale institutioner. Så det er jo noget, du skal rejse på Folketinget. Og som Cecilie var inde på, 5,2 millioner, det er én lærer i hver distrikt, godt og vel, lige indkommet en lille smule. Og de skal bruges på mellemtrin, for det er der, at vi i samarbejde med uddannelsesudvalget har observeret og fået oplysning om, at det er der, den første skoletræthed begynder at melde sig. Og det er der, at det er vigtigt at bevare gejsten, eller gejsten for at lære og trives. Så det er jo både, altså nu skriver vi en faglig trivsel, og det er jo fordi, du kan ikke lære, hvis du ikke trives. Men det er heller ikke nok at være glad i skolen, så det er sådan en blanding af at give lærerne lidt flere kræfter. Og hvordan de udmønter sig, vi har bare sagt, de skal bruges ude i klasserne. Det skal ikke være på nogle center rundt omkring i distrikterne. Helt ude i klasserne til at understøtte den gode undervisning, de laver i forvejen. Og vores lærer har jo rigtig gode forhold her til at forberede undervisningen. Så jeg synes, det passer som fod i hose. Og som sagt, det andet, det er jo Christiansborg-politik. Så det skal jeg ikke blande mig i. Jeg vil bare sige, ligesom Cecilie, at den er ikke for stor i forvejen, den pose, vi har fået. Og næste år får vi 1,2 millioner, det vil sige, at vores 14 matrikler skal dele. Undskyld, skal dele 1,2 lærer. Nej, undskyld, 2 lærer. Så 14 matrikler skal dele 2 lærer næste år, hvis vi ikke selv kommer flere penge i. Og hvis vi kommer flere penge i, Carsten,
så skal en procentdel også gå til de private skoler. Selvfølgelig skal det. Det er også vores kommunes børn. Tak for det, Ole. Cecilia. Jeg tror, Ole har sagt meget, det jeg vil sige. Jeg tror bare, at forskellen ligger, om man skal folkeskole eller grundskole. Og folkeskole, det er altså sådan en dansk skole. Grundskole, det er det alle sammen. Og der står jo lovteksten til folkeskole. Der er ikke noget at gøre. Jeg er så også fuldstændig enig med dem selv. Men der er ikke, altså, selv hvis vi havde været uenige, kunne vi ikke gøre noget. Carsten, tak til jer, Cecilie Ole, og jeg har faktisk læst det på fuldstændig samme måde, og det er egentlig derfor, jeg vælger at tage ordet på det. Det er fordi, at jeg forstår godt, at regeringen vælger at gå til folkeskolen og sige, at I skal have det spærende midler, det synes, det er fint. Men vi er jo byen for alle, vi er dem, der holder hånden under stort set alt, hvad der kan holde sådan under. Og derfor vil vi også synes, at det er fair nok, at vi overvejer, når vi laver budget for næste år, og sige, kan vi af vores egne penge, kommunalkassen, sørge for, at der kommer tilflyttet ekstra midler, således at man får kunne få i samme kvantitet til de brede skoler. Og jeg ved godt, det er ikke noget, vi kan afgøre her, og det er stadig en sag for Folketinget, for deres beslutning, den anklægte overhovedet ikke, den er, som den er. Men jeg så gerne, at man kunne dele sol og vind lige, altså vi op af egen kommunale baglommekasse kan give en forholdsvis del til de brede skoler, som jo også er en universitet. Men med de ord, tak for bemærkningen fra jer. Ja, tak. Ja, bare lige afslutning, det kan vi glæde til budgetforhandlingerne, fordi derfra, hvor jeg står politisk, så kan man jo sige, at de private skoler er jo forfordelt økonomisk i øjeblikket, og at folkeskolen er jo uhulet økonomisk, så det kan vi jo tage til budgettet, Carsten. Det der, den sag handler om, det er, om de 2,6 millioner skal fordeles som foreslået. Og jeg synes, de er foreslået fordelt lige præcis, som loven er tiltænkt, og det synes jeg er rimeligt. Og jeg glæder mig faktisk over, at vi får flere midler i folkeskolen. Jeg kan altid stå over, at den er her, men jeg tror også have en glæde over den sag. Ud med dem og arbejde, og fint bliver implementeret så hurtigt, er jeg rigtig glad. 98, det friske sommerby. Vi har fået en rigtig, rigtig fin gennemgang af friske sommerby. Og det, der ligger her, er, at vi skal have, vi spørger byrådet, om vi kan afsætte midler til at sikre, at vi kan få den fedeste sommerby i Fredericia her i 2020, som kan tiltrække turister fra nær og fjern og sikre, at vores detailhandel, vores restaurationsliv og hele vores by kommer til fortsat at have en opbakning fra Fredericia kommune. Jeg vil til at sige fra dem, at de er ualmindelig glade for den, kan man sige, det blik byrådet har haft på dem i marts, april, maj, juni, både med Rauschel-løsningen og med alle de andre tiltag, vi har sat i gang. Der har vi været med til at træffe nogle beslutninger, som har gjort, at Fredericia er en af de byer, hvor der er begyndt at være et godt handelsliv igen, hvilket jo er fuldstændig afgørende for Fredericia. Så det vi beder om her er så, at vi afsætter de midler, der skal til for at lave en sommer i Fredericia, og man har tiltænkt stor del af kommunen ind i det her. Inger Nielsen, to. Ja, nu har vi jo fået en grundig gennemgang af sommerby, og det ser rigtig godt ud. Jeg kunne bare godt tænke mig at vide lidt om, at der står målrettet indsats for unge på kanten, hvad det går ud på. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide, om det er kulturudvalget, der står for det her arrangement, eller hvem står egentlig for det? Nu er det kommunaldirektøren, der præsenterede det, men hvem er tovholder på det, det kunne jeg godt tænke mig. Det her kommer så af, at byrådet forrige gang bestilte en turismeindsats fra forvaltningen. Det er det, vi har fået. Så har vi så gjort det, at vi også har ændret byforum og andre aktører, shopping, i virkeligheden så bredt som overhovedet muligt for at få dem ind i loopet her. Fordi i virkeligheden er det også, og restaurationsejere, de kommer til at skulle lave meget af den indsats, der er i hverdagen. Så jeg er faktisk dybt imponeret over, at man på så kort tid er lykkedes med at samle alle aktører i Fredericia og forsikre, at der er så fælles fodslag omkring en sommerby, som vi aldrig glemmer. Så den ligger ikke i et specielt udvalg. Hvis vi vil sige, at turismen ligger i økonomiudvalget, hvis man sådan skal bokse det ind. Men jeg synes bare, det er afgørende, at vi får, at det ikke bare er YK, der sidder.
vi har egentlig en opgave videre. Men det her med, at vi får hele erhvervet med. Vi har i sidste uge deltaget et møde med vores hoteller i Frederiks Kommune, og også vores stabschef for turisten med. For at få dem ind. Der er ingen tvivl om, at hvis man kigger på nogle af de brancher, der lider aller hårdest lige nu, så har vi MCC herovre og vores hoteller i Fredericia, som er rigtig hårdt ramt. De skal også med ind og bord. Men det, der glæder mig, er, at vi har hele shopping med, også på det her projekt. Og butikker, restaurationsliv, som for alvor byder ind. Så derfor er det her sådan en, kan man sige, en samskabelsesøvelse, som vi har sat i gang fra byrådets side af. Er det okay, svar igen? Ja, jeg fik svar på noget af det, men jeg vil godt vide, hvad den målrettede indsats for ude på kampen, hvordan går ud på. Det er godt. Det er det, jeg synes, mange af det andet, det er rigtigt. Og det er godt, du spørger, fordi det er sådan, at de lige blev vedtaget på Christiansborg for sidste uge, noget af den lur. Det betyder, at, og de skal bruges inden 1. september. Så det vi anbefaler, det er jo, at vi siger go til at bruge penge, men at vores forvaltning på tværs, og de er i fuld gang fra de forskellige forvaltninger, får lavet en plan hen over sommeren, som inddrager alle de her forskellige grupper. Og det betyder, at vi giver opgaven videre fra byrådet til vores forvaltning. Det vil sige, at der kommer til at sidde folk fra det sociale område, folk fra fritidsområdet, folk fra uddannelsesområdet, som på tværs koordinerer den bedst mulige indsats her. Min frygt er, hvis ikke vi får sat de her penge af nu og sætte sted, at man så ikke får brugt dem. Fordi de simpelthen skal bruges inden 1. september. Det er jo sådan en del af sådan en pakke, der kom fra Christiansborg nu her. Så jeg er godt tilfreds med, at den er blevet grebet. Og så får vi selvfølgelig en tilbagemelding på, hvordan bliver pengene udmøntet. Og de skal jo bruges rundt omkring, hvor det giver mening i Frederiks Kommune, til at sikre aktiviteter, som der blev gennemgået før. Vi har f.eks. noget feriesjov. Kan der bygges noget på det? Vi har sociale aktiviteter rundt omkring, også i udsatte områder. Kan der bygges noget på det? Vi har Østerstrand. Er der brug for noget ekstra der? Måske. Og det er sådan set det, der er tiltænkt. Men det er lige kommet, og det vil sige, at det er med meget kort aftræk, at man kan sige, at forvaltningen skal sætte sig ned og få brugt de her midler bedst muligt. Måske er der nok der ved med at plage livet af alle sammen. Men hvem er ansvarlig for det her i forvaltningen? Altså, der er jo mange tråde, der kræver sig ud her, og jeg synes, det er rigtig flot og rigtig ambitiøst. Det er ikke kulturforvaltningen, det er økonomiudvalget. Er det dig, Jakob, eller hvem er det? Jeg er tovholdet på det. Jeg går jo ikke ind og udpeger en person. Der sidder et arbejdsgruppe på tværs, og det har jeg jo ikke hørt om, at byrådsgivende er udkendt, hvem der sidder hvor. Men vi kan sagtens få noget sendt ud til jer på det. Men det er jo direktionen, der har ansvaret for det her. Altså min opgave går at spørge jer på, er I med på at sende de her penge ud nu? Fordi de er lige kommet ind. Og vi har mulighed for at sende dem ud og få bragt dem i spil med de, kan man sige, restriktioner, der er i den måde, loven er samlet på. Men hvem der sidder præcis i forvaltningen, det kan jeg ikke engang svare på, men det mener jeg faktisk ikke, at skal. Fordi der har vi en forvaltning, der på færre sætter sig sammen og sikrer sig, at det bliver udmøntet bedst muligt. Men der kommer selvfølgelig en tilbagemelding til byrådet på, hvordan bruger man pengene bedst muligt. Men altså alternativet er, hvis ikke vi får, kan man sige, giver penge ud nu, jamen så er vi om til den anden side sommerferien, før vi kommer til igen. Så er der ikke lang tid til 1. september. Så derfor vil jeg klart anbefale, at vi får de her penge frigivet, og så har den tro på, at forvaltningen sætter sig ned og er i fuld gang med at få det her implementeret bedst muligt hele vejen rundt. Hvis der er et ønske om det, så kan vi også sagtens kalde en udvalg sammen. Det har jeg overhovedet ikke noget problem med. Så ønsker jeg det bare på tværs af udvalget. Men jeg har en meget, meget stor grad af tillid til, at man kan sætte sig ned og få det her udmøntet bedst muligt. Og jeg synes, det er smart at sætte det ind i en sommerpakke. Fordi vi så egentlig sikrer os nogle ekstra aktiviteter, som vi får noget finansiering til. Lad os da endelig bruge de penge nu. Så det er så bare mit standpunkt her. Hvis der er andre standpunkter, lytter jeg meget, meget gerne til det. Hvis I vil. Ja, men Enhedslisten synes vi også bare, at de her penge skal ud og i gang. Det bliver sandsynligvis især her i sommerperioden, hvor de unge er meget udenfor. Der er måske nogle forældre, der har brugt meget af deres ferie. Her og corona har været tvunget til det, så de har mindre tid, de kan holde ferie med deres børn. Måske kan de ikke lige komme på de rejser, de havde planlagt osv. Så der er en meget stor sandsynlighed for, at vi har rigtig mange unge mennesker, som savner noget at give sig til hen over sommeren.
Og for at det bliver til en god situation og ikke en træt situation, så er det klart, at vi er nødt til at stille an med nogle aktiviteter og noget interessant for de unge mennesker at lave, som kan være et supplement til det, de selv går og finder på. Og derfor så synes vi, det er så fint, den måde det er foreslået, og lad os endelig komme i gang, og de folk, som har fingeren på pulsen og ved, hvad de unge mennesker gerne vil lave spændende, skal finde på at lave noget spændende med. I forhold til de 2 millioner til inventar, faciliteter og redskaber osv., det er blandt andet til nogle streetsports ting osv., forstår jeg. Der vil jeg rigtig gerne have, at man kigger på, at vi skal også til lidt længere end bare lige den her sommer, synes jeg. Om det kunne indgå i en supplement til den strategi, vi har haft tid til i forhold til turisme, som er fokuseret, synes jeg, meget på krydstogt. Enhedslisten har været ude og pege på, at man kunne kigge lidt mere på eksempelvis noget lejerskoleaktiviteter. Fredericia ligger fantastisk til det. Vi har nogle rigtig interessante tilbud til skoler. Vi har en spændende kulturhistorie. Vi har noget spændende natur. Vi har meget at formidle. Og det vil være en helt anden type turisme, en helt anden bæredygtig turisme. Nu gik vi glip af 20 anløb i år, men forureningen gik vi jo ikke glip af. Fordi der lå et skib, i stedet for at vi havde 20 skibe inde, som lå i 12 timer og pumpede Aarhus ud, så har vi så haft et skib, som har ligget, og det skulle vi tage imod, som lå i 28 dage i 24 timer i døgnet og pumpede Aarhus ud. Jeg synes, tiden er moden til, at vi begynder at tale om, hvad skal vi ellers satse på? Jævnfører vores FN-verdensmål, som mange af mine byrådskolleger render rundt med pind omkring. Så det håber jeg, at der bliver plads til på bagsiden af det her fra Fredericia Sommerby, og at man tænker måske nogle af de ting, nogle af de redskaber, vi investerer i nu, tænker ind i en kommende strategi, hvor vi måske også kigger på nogle lidt andre retninger. Måske fokuserer lidt mere lokalt også. Tak for det, Christian. Jamen, jeg tror, vi i Venstre vil undlade at løfte det her punkt op i landspolitik. Hvis vi kigger ud i vores by lige nu, så har vi nogle epicenter, der bimler og bamler. Vi har nede ved Urbania Street Food, vi har nede i Kanalbyen, vi har det nye, hvor Christian han om sider har fået repareret hans cirkelbro nede ved Østerstrand. Det var hårdt arbejde. Der sker en hel masse, og der begynder også at komme liv ude i Masbyparken. Men vi har også, som der bliver redegjort for, både da det blev fremlagt og af borgmesteren, vi har også nogle udfordringer lige nu. Vi har eftervirkningerne af coronakrisen på vores lokale detailhandel. Vi har de der meget, meget massive mængder. Nu vil jeg undlade at gå ind i en værdipolitisk diskussion netop på krydstogtskibe. Men der var tusindvis af turister og tusindvis af besætningsmedlemmer, som også mangler. Vi har en vennerskade, som i hvert fald hænger lidt med skuffen, og det mangler ikke lokaler. Og vi lever i en tid lige nu, det går også ondt på vores værdisæt, hvor vi træffer en lang række beslutninger under et vist tidspres. Vi har lige nikket til en kæmpe udvidelse af anlægsrammen. Så vi har ikke helt den tid til at gå helt ned i tingene, så det måske er sådan, som vi er vant til, og som vi glæder os til, kommer tilbage. Så jeg synes, at det vigtige her, det er, at vi får skubbet det her ud og understøtte den der dagsorden med, at det her hul i krisen for vores detailhandel og vores by, det ikke bliver større, end det behøver at være. Det synes jeg, vi bør nikke til, og så anerkende dem, der arbejder med tingene, for et hurtigt og flot og meget omfattende stykke arbejde. Sten? Jamen, fuld opbakning herfra også. Jeg har haft fornøjelsen at kunne følge en lille smule på sidelinjen som en del af Byforum sammen med Christian Jørgensen. Og pointen er jo her, at vi puljer kræfterne. Der er 1,8, der er 2, men det er jo en samsurium af alt muligt, der sker. Og så er der et sigte, det er at tiltrække nogen til kommunen. Men med det her, der laver vi altså også noget for de 50.000, der bor her, som man får i sommer, hvor man kan være turist og få en masse oplevelser i egen. Og det er jo virkelig det, det handler om. Det handler om at skabe noget leben, der understøtter, at vores detailhandel og alt muligt andet kan komme på fod igen og få en god sommer trods alt. Det kan være, at det viser sig måske i virkeligheden at blive noget, vi skal kigge på på det langsigte, at noget af det, corona kan lære os, det er det der med at kan være i det nære, og at vi skal se på det her. Der er i hvert fald også lagt ind til i det her nogle prøvehandlinger, blandt andet, som Christian siger, omkring de her epicentre. I by- og planudvalget har vi været voldsomt optaget af over rigtig mange år,
det der, vi har kaldt gang i byen, og få sammenbindet ny og gammel bydel, hvor godt og skade er et super vigtigt ankerstrøg. Jeg håber, at folk vil opleve, at der bliver givet fuld gas på, at man oplever liv i netop den del af byen også. Og så bliver der nogle række indsatser for at få sat noget puls på andre steder rundt på forskellige strategiske områder. Jeg synes virkelig, det er godt arbejde. Jeg har fuld tillid til, at du sætter et hold sammen og får det der udmøntet pisse godt. Tak for ordet. Tak for det, Stig. Peter? Ja. Jamen, jeg vil også sige, sådan overordnet set, så handler det jo om at finde nogle løsninger nu og her, mens at der er den her sundhedskrise og udfordring i vores samfund. Og derfor kan vi selvfølgelig også støtte det her gode initiativ, som jo nu og her gør en stor forskel. Og jeg vil gerne advare mod i virkeligheden, at vi begynder også at tælle over nogle af de strategier, vi har haft de senere år, som om de allerede var døde for evigt og altid. Jeg ved, Enhedslisten har været ude og foreslå, at man skal jo gentænke eller tænke krydstogtskibet helt væk som en del af vores strategi. Det er vi ikke for overhovedet. Altså, vi tror på, at det styrker vores samfund, vores handelsliv osv. Vi er med på, at vi kan bruge det her som en nu og her løsning, hvor vi hjælper vores handelsliv nødlidende til at få lidt mere gang i byen. Det er vi med på til hver en tid. Men det er klart, at vi skal ikke til at begynde at jeopardize alt det, vi har sat i gang de sidste par år. Derfor så synes jeg, at vi skal holde fokus på det handler om nu. Hvad så det kan evalueres til og investeres ud i fremtiden, det må vi se. Men vi skal ikke til at ryste på hånden og så sige, at der er noget af det her, som fordi corona kom, så ændrer det vores samfund for altid. Hele krydstogtinvesteringen, den skal vi holde fast i, og det er vi også ude at sige. Og det synes jeg bare, vi skal passe på med, ikke at begynde at tælle over noget, der ikke er dødt endnu. Tak for det, Peter. John? Ja, jeg vil sige, at jeg synes, det er en fantastisk pakke, blandt mange andre pakker. Vi har lige besluttet en anlægspakke også, som vi søger på. Det er helt fantastisk, hvad det kan gøre for vores by. Og det, der er vigtigt her, det er faktisk ikke kun verdensmålene omkring miljø, det er faktisk også omkring lighed. Lige præcis det omkring udsatte også får en mulighed for at bruge vores by på samme måde, som alle mulige andre har. Og det er jo det, der er vigtigt i det 17 verdensmål her, tænker jeg i hvert fald. Og det skal man også se i forhold til det beløb, vi får. Og det er det der er vigtigt på social- og beskæftigelsesudvalgsområdet også at sige, at der er nogle unge mennesker, som faktisk er mere i klemme i coronatiden end andre. Og det er dem, vi skal prøve at få fat på at have et særligt fokus på, og det er samarbejde med erhvervslivet. Samarbejde med dygtige pædagoger, der faktisk render rundt ude hele sommeren. Dygtige ansatte, som gør et stort stykke arbejde. Der har vi mulighed for at lave en effektiv indsats. Og derfor synes jeg, at det er et helt fantastisk forslag, sammen med mange andre års forslag, vi har fået i dag. God indsats, og det er med alle de der ting, der sker med sommermøbler eller møbler og bordtennis og noget. Jeg skal ned og spille noget bordtennis. Det glæder jeg mig til. Det var fedt. Det glæder mig til i mange år. Godt gået. Tak for det, John. Ja, men jeg kan godt følge dig lidt, og så alligevel ikke, fordi her kan vi jo, i 1,8 er jo mønt, eller de er jo, de skal jo bruges til børn og unge, især unge her, ikke? Så det skal vi ikke være bange for, de bare forsvinder op i vennerskade, blå balloner eller andet. Så jeg synes virkelig, her kan vi ind og ind give tre, fordi jeg fornemmer jo, vi har snakket om det også lige inden mødet her, Østerstrand, Gasværsgrund, Ungdomshus, der bliver flere aktiviteter, og ikke mindst nede omkring L.J. Nissens Plads, som bliver sådan en sommerhotspot. Men der kommer gudskelov også flere voksne på gaderne, fordi det er jo her, hvor de unge har været sådan lidt indespærret af corona og tror, at de rigtig skal ud. Så jeg tror, at det er rigtig givet, at der også bliver brugt kræfter på ekstra voksne ude, som man lige kan have brug for at snakke med en gang imellem, eller også lige få at vide, at det er ikke særlig smart det der. Så jeg tænker både, at det er stok og gulerod, der skal bruges, ligesom det ofte er i sådan noget. Så hvis vi først skulle hen, og vi kan jo alligevel ikke sidde og sige, hvad det er, der mangler derude. Så jeg tror også, det er trygge hænder, og jeg glæder mig rigtig meget til det. Og jeg tror, det bliver en god sommer. Ja, jeg stillede faktisk bare to spørgsmål, og så vil det komme hele vejen rundt. Jeg tror måske, at jeg kan starte med at sige, at Dansk Folkeparti støtter forslaget. Jeg roste faktisk også. Jeg stillede bare to små spørgsmål, og det er jo derfor, der er byrådsbyde for, at man kan stille et spørgsmål eller to. Det gjorde du. Det var rigtig fint. Men jeg tænker, der kom en række svar ind og en betragtning. Og det synes jeg er rigtig fint. Så jeg tænker, det har været en meget, meget, meget fin debat. Både dine spørgsmål længere og de andre synspunkter her. Jeg tænker også, at det, jeg lytter mig til, er den opgave, vi gav, forventningen til, at jeg er kommet som bud, er rigtig fint.
I morgen bliver det her lanceret også for, for offentligheden. Der er blevet indkaldt til noget, sådan noget presseværk, så vi kan få, kan man sige, komme i gang her, når skolerne kommer sommerferie, og sikre, at, ja, at Fredericia får en rigtig fin sommer. Så er der jo ikke noget, der er færdigt nu. Og det betyder altså også, at hvis man som byrådsmedlem eller borger i byen har lyst til at spille ind, så skal man endelig ikke holde sig tilbage. Fordi det er jo, kan man sige, aktiviteterne, aktørerne, der er afgørende. Vi skaber nogle rammer, men det er jo sådan set bare med at spille ind og bruge Fredericia. Og så vil jeg da gerne sige til sidst, at det her forår på den her måde og kan man sige, arbejde på, har jo været en undtagelsestilstand. Jeg tror også, at Christian Jørgensen siger det egentlig, at jeg tror, at vi alle sammen glæder os til at komme lidt mere tilbage i nogle lidt mere vante rammer, om så at sige. Jeg startede faktisk det her byrådsmøde også med ligesom at sige, at jeg er rigtig glad for, at vi har kunne håndtere en helt anden måde at arbejde på i 3-4 måneder. Men det er selvfølgelig også stressende for os alle sammen i længden. Og der tror jeg bare, at vi alle sammen har brug for at komme tilbage i en eller anden modus. Altså, vi har haft det her økonomivalg i mandags, og havde en rigtig god snak om det. Nikker til det. De der 1,8 lige kommet ind, de skal ud og arbejde. Koncernledelsen har jo ansvaret for at sikre, at det bliver udmøntet. Og så kommer selvfølgelig, som jeg synes, ualmindelig meget information ud til byrådet hele tiden omkring, hvad der er op og ned. Og det vil selvfølgelig også komme på den her sag, så vi ved, hvordan pengene præcis bliver brugt. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi alle sammen kommer til at bruge Fredericia rigtig meget. Selvom vi nu har fået lov også at komme lidt til sydpå, hvis det er det, man er til. Men det er jo sådan lidt, hvad man er til, eller hvad man har købt og ikke har købt. Det bliver i hvert fald noget at holde sommer i Fredericia for. Jeg lytter mig til, at vi alle sammen synes, at det her er en rigtig god idé. Godt. Så er der punkt 99, som er frigivelse af budgetmidler til afgiftberigtigelse af busser. Den har senere lige kommet med behandling. Eller vil jeg sige til den, synes vi ikke, det var. Ja, det er også. Det er simpelthen en af de store afgørelser, vi har truffet. Ja, det er det. At vi nu simpelthen ursomt til luft og fuld enighed i udvalget, så sørger vi for, at vi kan bruge vores busser nu kvitterfrit. Det er simpelthen så genialt. Så tak til udvalget. Kan vi bare gavle lidt? Det ruller. Det ruller. Det ruller vi alle. Præ-kvalifikation af helhedsplanen Ringparken. Vi indkalder vel dig til et møde. Ja. Hvor er emotionen kommet fra, når du råder? Faktisk tror jeg, vi slet ikke kan lide at være her. Jeg har det sådan, hver gang jeg ved, at Finn kommer ind, så går jeg over og spørger Tommy, om jeg ikke har en boligsag, hvis vi går ud. Godt. Ja, det er en præ-kvalifikation af helhedsplanen i Ringparken. Den har vi kigget på nyere, og den anbefaler vi at støtte. Jeg skal nok blive rettet ind i det. Det er vi. Finn, du kan komme ind igen. Jeg kan se, hvor der er ikke flere punkter. Ja. Sikker? Er du sikker? Har I ingen anden tvivl? Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det er. Så er der punkt 3.70, som er vedtagelse af lokalplan ude ved Brogade. Jamen, det er jo en glædelig ting. Ikke fordi alle andre punkter der ikke har været det. Jeg peger på, at jeg skal sige den her. Okay, så gør jeg det. Det er jo en glædelig ting. Det har de andre punkter egentlig også været i dag. Men det her, det er noget, vi har arbejdet med i udvalget over lang tid. Vi har haft en forbi byrådet før, hvor vi kom med til at behandle et forslag. Det forslag har været så godt, at det ikke fordi, det har sådan, givet de store indvendinger her i høringsfasen til det projekt. Vi får lavet nogle gode boliger ude i et gammelt industri, som vi muligt trænger til at få det her løft, og kommer til at ligge attraktivt i forhold til andre boligområder, og kommer til at ligge super godt overfor gymnasier og skolebetjening og alt muligt andet. Det vil også vores indstilling i by- og planudvalget, at man stemmer det igennem, som sagen indstilles her. Tak for det, Sten. Kan vi bare gå om med det?
Ja, Kenny, god. Tak. Kenny. Jeg er nøjes med ingen mikrofon. Jamen, det er rigtigt, som det siger. Det er et udmærket byggeri. Det er faktisk et godt byggeri. Det er sådan, vi har jo, som Sten også sagde, vi har arbejdet lang tid omkring det. Og det er glædeligt, at det nu her bliver et godt løft derude. Men en ting, der også er rigtig glædeligt, det er, at nu gik Finn jo ud før, og jeg lavede mærke til, at han kom ind igen til det her punkt. Det er jo, fordi det ikke er et af hans projekter. Det er faktisk et godt liberalt tiltag. Det er private investor, som har tænkt sig at lave nogle boliger derude. Nogle flotte boliger. I det er ikke stændigt, okay. Så det er selvfølgelig noget, vi i Venstre er meget glade for, og glade for, at det også sker i vores by. Det går vi lige. Er det privat, siger du? Måske. Det går vi lige skal suspendere byrådsmødet her. Men det, vi skal lige have en ny behandling af det. Men altså, det kan du tage selvfølgelig ja til det. Ja, pyt. Så er vi jo bundet. Og det er fint. Kan vi være med på, på den? Okay, det er godt. Så skal vi ud en tur til Olerup Nord. Hvor der er lokalplan 362. Jeg kan gøre plads til boliger derude. Anne-Marie, det bliver altså, hvad hedder sådan noget, acapella. Jeg har overvægt den her mikrofon. Så godt, du kan skære igennem. Det er der, mikrofonen er. Okay, jeg prøver. Det her, det er det, man kan kalde et varmt brødkvarter. Stort set alle de udstykninger, der har været lavet i Rolfskvarteret, de er gået som varmt brød. By- og planudvalgets opgave, det er at sikre plangrundlag, der muliggør byrådets visioner. Og byrådet har en klar vision om mere bosætning. Byrådet har også en klar vision om et varieret udbud, Kenny, på boligmarkedet. Også private boliger, men også privat byggeparcel. Her er der 46 slags. Byrådet har jo selv, eller kommunen har på den anden side af Vejlevej, et stort projekt i gang med fuldsang. Jeg tror nok, at jeg vil sådan kigge til kollegaerne i byrådet og sige, nu får vi lavet plangrundlag her. Det er måske værd at kigge i de retninger, sådan et langløb, om kommunen også kunne gøre noget her. Vi er bagud på parcelgrunden i den her kommune, så det her det er rigtig godt. Og ja, jeg håber virkelig, at I også er med på den her. Tak for det. Kenny? Jo, tak. Ja, jamen altså, sådan noget som det her, det er også noget, som vi virkelig har brug for i Fredericia. Ja, vi har igennem mange år, og det har også været fint, brugt rigtig meget af den lille plads, vi har i Fredericia til industrien. I håbet om, at der vil komme rigtig mange til Fredericia, for det er det, vi lever af. Det vi lever af, at blive større. Jeg kan jo ikke sige, at det har slået fejl, men vi har bare ikke været gode nok alligevel. Altså, vi har en god industri, yes. Der kommer rigtig mange mennesker udefra, fra andre kommuner til vores by og tager penge med. Og det er jo ikke det, vi skal. Vi skal have mange flere af lige nøjagtigt sådan noget som det her. Og Højgaard derude, det er rigtigt. Jeg har boet det kvarter. Det er et skønt kvarter. Stille og roligt. Du kan se stjernerne om natten, fordi der ikke er noget lys. Det er helt fantastisk. Okay, så, det er så godt. Ingen gadelamper. Så det er rigtig godt, like og vi som, nu du har nævnt, at private investorer kunne også gøre det samme. Problemet er, at det er meget sværere, det her, for en privat investor, fordi at man skal have sådan noget på land i lang tid, og det kan godt koste penge. Vi kan gøre det, fordi at vi har en større, vi har lidt i kassen til at kunne vente til, at det bliver solgt. Og samtidig med, så har vi jo også den næste gevinst. Det er, at når man kommer ind hertil udefra, så får vi et skattegrundlag. Så nu skal vi ud her, først på onsdag, og ud og kigge på områder, og se om der er flere steder, at vi kan begynde på at lægge noget ned i vores plan, hvor vi kan lave nogle boligområder. Og det er rigtig godt, at vi har noget på alle hylder. Det er jeg helt med på. Vi har også rigtig mange af FINS, det er slet ikke det, men det kunne være fint, at der også kom noget af det her, mere af det her.
Så vi er meget, meget tilfredse og glade for det, der sker her. Tak til formandskabet og byplan. Fortsæt endelig det gode arbejde. Det er så fint. Kan vi bakke op omkring det? Udom Nord er afsted. 103. Forslag til lokalplan 328. Facader og skilte i Freds og Midtby. Det er også tydeligt. Nu er vi så kommet til forslagsafdelingen af lokalplaner. Det er forbundet med ofte stor irritation for de handlende, altså butiksejere, husejere i Midtby, og ikke mindst også i virkeligheden forvaltningen, at praktisere skilte og facader, hvordan det skal tage sig ud i Midtbyen. Det er oftest på bagkant, at man så skal have viden, hvad man ikke skulle have gjort. Og derfor har der været over lang tid også med dialog fra de handlende, hvad det her ønske gensidigt om, at vi får lavet en lokalplan, der i stedet for at gå ud og sige, hvad du ikke må, gå ud og sige, hvad du gerne må, når du skal lave skilte og facader. Men det er samtidig også med respekt for, at vi har en historisk og bevaringsværdig, sindssygt flot Midtby, hvor vi jo har kastet adskillige millioner ud, i særdeleshed sammen med Bemøllerfonden, for at få lavet og få genskabt flotte facader. Så det her skal jo gerne understøtte det. Nu er det et forslag, som vi så sender i høring, og By- og Planudvalget vil indstille til, at byrådet bakker op om at sætte det i høring. Tak for det, Sten. Carsten Pedersen. Tak for det. Jeg tror næsten, at de her medlemmer af By- og Planudvalget, hvor jeg også sidder, ved hvad jeg har lyst til at sige nu, og måske også de, der er til stede fra forvaltningen. Men det her, det er mere end bare søgt papir. Det er faktisk nogle holdninger. Det er nogle vigtige holdninger, som har blivet varig betydning på Fredericia. Hvis man dykker ned i den tekst, der er til det forslag, der ligger, så vil man kunne se deri, at der er rørt ved noget, som stikker dybt. Lad mig bare citere, endelig er lokalplanen første skridt til et bedre plangrundlag for bevaring og udvikling af den historiske byplan inden for Holmen. Det er utroligt vigtigt. Der er rigtig mange af de turister, der kommer til Fredericia. Måske også, når vi selv har gæster på besøg, vi tager ned og viser historiske huse nede i byen. Og jeg synes, det er helt forfærdeligt, skrækkeligt, skræmmende at se, at bygninger, der sagtens kunne bevares, bliver væltet og erstattet af noget, som ud fra en smagsoplevelse er forfærdeligt eller fantastisk. Det deler vandene, og det har det gjort, så flere af de bygninger, der er opført i Fredericia by, de deler vandene i hvert fald, hvordan de ser ud. Er det smagsdommeri? Jeg påvejer det smagsdommeri, men det er jo også hver gang, vi går i supermarkedet og siger, skal vi have den ene vare og den anden vare, det er også smagsdommeri. Der er ikke noget galt i at smagsdommeri. Der er ikke noget galt i at have en mening om, hvordan ting skal være. Jeg er glad for, at der er kommet utrolig mange gode detaljer med i det forslag her, som vi har arbejdet grundigt med, og jeg er glad for også, at de holdninger, jeg har, at de er udtrykt sig i, således at vi har en mulighed for, også i næsten al fremtid, at vi kan enten krydse turisterne, som jeg også gerne vil have til byen, eller alle mulige andre turister, der kommer, eller også selv kan gå ned og se på nogle små enklaver af huse, som står fint og flot. Der er gode eksempler fra andre byer, lad mig nævne Aalborg, hvor man har bevaringsværdige boliger, i hvert fald er facaden fantastisk, hvor man vælger at blive tilladt til, at alt bag facaden rages ned, og så bygger man et helt nyt hus inde bagved med den gamle facade. Det er fantastisk, og det er det, der er med til at gøre, at vi har lidt til eftertid. Jeg ved også godt, at jeg kunne beskyldes for, ikke at vi er med til at bygge i den stil, der er samtidig altså nu. Men der er jo masser af områder i Fredericia, hvor vi kan opføre alverdens ting og sager, som virkelig slipper det kreative løs i arkitekten. Samlet set, jeg synes det er, og det skal jeg synes, fordi jeg har selv med at lave det, det er et fantastisk forslag, og jeg glæder mig til at få udmøntningen af det, og jeg glæder mig ikke mindst til at se de kommentarer, der kommer ind, der kan forhåbentlig være med til at gøre det endnu bedre end det er i dag. Tak. Tak for det, Carsten. Kan vi godkende sagen? Yes. Så er der 104 optagelser af Rødkærsvej som offentlig vej. Christian Rød. Ja, altså Rødkærsvej er jo i dag skolevej, det ved vi. Vi har en klar formodning om, at hvis man talte trafikken, så er vi over 50% af trafikken været gennemkørende. Og vi har faktisk i forvejen en aftale om, at det er også, når vi lige holder vejen. Så det her, det er en sag fuldstændig uden nogen form for konflikt at optage den som offentlig vej. Lige om lidt, så har vi en anden vej,
som I alle sammen kender på Beding, også som offentlig vej. Det er jo Holstensvej. Det er ikke i dag, men den kommer. Ja, tak for det. Se til. Ja, og man kunne jo fristes til at have tro, at vi arbejder super hurtigt. Fordi jeg lagde mærke til, at det konservative foreslog, at den her vej skulle være offentlig vej. Ja, ja. Der havde vi jo altså noget behandlet et par gange. Men jeg synes, det er meget, meget fornuftigt. Og det er ikke kun den ene vej, det kan også være fornuftigt at gøre noget til en privat vej, hvis dem, der bor der, gerne vil. Ja. Så det er ikke fordi, at Enhedslisten nødvendigvis er firkantet omkring det. Men her er der bare ingen tvivl, og det har der ikke været på noget tidspunkt i hele byrådet, tror jeg næsten godt sige. Selvom jeg kun kan tale for mig selv. Fordi det her, det bliver brugt som skolevej. Der er så meget gennemhørt trafik, som ikke har med den vej, som bor at gøre. Den er ikke længere. Ja, men jeg hører mig til, at den er godkendt af alle. Godt. Så er der altså etablering af cykelstien på del 2 og vej. Hvor er den sket? Det er jo, at vi her beder om, at vi kan gå i gang med forhandling med de lodsejere for at lave den cykelsti, der er den rigtige i det her område. Og det er jo sådan set det her punkt. Gå ind på, og vi får det mandat til at komme videre. Så det håber jeg selvfølgelig, vi gør. Tak for det, Tine. Ja, hver eneste gang, vi laver cykelstier, det gør vi heldigvis tit, så bliver jeg simpelthen nødt til at sige noget, fordi det er virkelig noget, som gør mig glad. Og det her, det er jo en del af et cykelstinet i et område, hvor der virkelig har været brug for et markant løft. Altså, vi har folkeskoler, og der er nogen, der skal krydse tværs. Og vi har meget tung trafik i området, og vi har noget hurtigkørende trafik i det. Altså, det er virkelig et område, hvor det bliver delvis godt, og det er vigtigt. Og det er jo kun en lille bid, et lille stykke, men det er en del af et større cykelstinet, som vi er i gang med at få lavet i det område. Så det er virkelig godt for Tavlov, og for, jeg tænker måske især på de skolebørn. Ja. Tak for det, John. Jeg vil gerne følge op på, jeg er meget enig med dig. Jeg er tilhænger af cykelstier så mange som overhovedet muligt, og gode cykelstier. Ikke bare på grund af sikker skoleveje, ikke bare på grund af, at cyklerne skal kunne komme til, ikke bare på grund af miljøet, det er også blevet hjulpet, det er jeg enig med dig i. Men det er faktisk også noget omkring tilgængelighed, det står også i 17 verdensmål. Det drejer sig om handicap, også skal komme med deres handicapskuter og deres kørestol osv. Og det synes jeg, man glemmer mange gange. Og det er derfor, vi skal have et sammenhængende cykelstinet, fordi der hjælper vi os også ude i vores områder. Jeg har selv prøvet at have en kone i 12 år, som er sklerose, som nød at komme ud og køre på hendes handicapskuter, der hun kunne. Der var bare mange steder, hun ikke kunne komme hen. Og det skal vi så være opmærksom på. Også ind i vores midtby, nu ikke det, vi snakker om, men alle steder, vi kan lave det, sådan folk kommer til på grund af tilgængelighed, også på grund af 17 verdensmål, så skal vi slå til og sige, at det er den vej, vi egentlig går. Den vej, vi lægger penge ud i det. Ja. Tak for det. Det er rigtig, rigtig godt cykelstier i år. Jeg har set, mange cykelstier. Ja, det er så dejligt. Det er jo helt vildt, og hvor hurtigt det går. Det er herligt. Meget herligt. Så er der 106 i gang sættelse af vision i Friske Kommunes nedskudsføringsplan. Christian Bro. Det her det er en skalopgave. Vi skal hver 6. år lave en risikostyringsplan, fordi vi i Fredericia er udpeget som et af 10 risikoområder ved højvandsstigninger. Risikostyringsplanen handler om, hvad gør vi, hvis det går galt? Og det er jo vigtigt her også på sagt, at det vi jo gør, det er, at vi jo også arbejder med de andre planer, vi har, for at undgå, at det går galt. Men det her, det er altså en skalopgave. Så gør vi det. Ja. Tak for det, Christian. Okay. Er vi med på den skalopgave? Vi er med på den. Held. Det var held. Okay. Det er meget kommunikationsagtigt måde at fremlægge. Ja, men det er den nemmeste måde, ikke? Så er der kun at nikke og sådan. Ja, det virker ikke altid. Godt. Men vi tør ikke andet, når du synes. Godt så. Så er der punkt 107, styrelsesvedtægt 2020. Det er faktisk også en skalopgave. Det følger alt det, vi har besluttet. Så hvad mindre vi laver det om for sidste år, så tænker jeg ikke, vi har tænkt det. Så er vi også nødt til at følge den her. Godt. Jamen, så er vi sådan nået til de to forslag, der er på i dag. Der er forslag fra Dansk Folkeparti, der er forslag fra Enhedslisten, som de sidste to åbne punkter.
Og jeg tænker, vi starter med 108, som er forslag til byrådet vedrørende klapning af bundplan ved Trottenæs, som Inger stiller. Værsgo. Ja, nu har vi jo godt nok diskuteret det tidligere i dag, så jeg skal gøre alle langt indlæg kort. Men det kom så ind i jer, at det er grundlovsdag, så jeg læste Christiansbro. Og jeg ved godt, det er noget, vi altid har gjort. Vi har altid klappet til print, som det faktisk hedder. Og så tænkte jeg, nej, det kan ikke være rigtigt. Nu må vi gøre noget. Jeg vidste egentlig ikke, det skulle udvikle sig til det, det er blevet til. Men det er jeg stolt over og glad for, for at kunne sige det, så er jeg rigtig glad for, at jeg tror, at byrådet står bag det her. Men jeg synes, vi skal sende en skarp protest. Stadigvæk til Kolding og til Miljøstyrelsen. Og om det nytter, det fik vi at vide, det ved vi ikke. Om vi er klageberettet, det ved vi heller ikke, det tager vi også stilling til. Så der er rigtig mange uafklarede ting om den her. Men jeg synes, det ville være godt, hvis vi som den første kommune siger, nu skal det være stop. Vi vil ikke have forurening af vores vandmiljø mere. Vi har Naturpark Lillebælt, og vi gør selv så meget her i byen for at stoppe forureningen. Så nu skal det stoppe, og det gælder også ude i vandet. Så jeg håber bare, I er med på det, og så skal jeg nok selv. Det behøver du ikke. Ja. Velkommen til det. Det er ikke en skælder. Tak for det, Inger. Cecilie. Jeg skulle til at trykke. Jamen, nogen vil måske beskylde mig for at have sådan en grundstemning af bred, i hvert fald når det handler om sådan noget her. Men jeg er simpelthen i den meget mærkelige situation, at efterhånden simpelthen bare er så glad. Ja, altså, det her det er jo et forslag, som Enhedslisten lige så godt kunne have stillet, og på en eller anden måde, så er jeg næsten glad for, at Dansk Folkeparti kunne komme sig forkøbet. For det er jo et tegn på, at lige pludselig så er det ikke Enhedslisten, der sidder alene og råber op og er vrede om sådan noget her. Lige pludselig så sidder vi og er fuldstændig enige på tværs af alle partier om, at det her det er grotesk, og vi skal gøre alt, hvad vi kan for at stoppe det. Vi er jo blevet orienteret flere gange om lignende sager i Miljø- og Teknikudvalg, hvor jeg har siddet i 6,5 år. Og der bliver jo jævnligt klappet rundt omkring, som de så smukke kalder det, når de dumper det her sediment. Og nogle gange bliver vi orienteret, nogle gange bliver vi ikke engang orienteret. Jeg har været inde og google lidt for at finde ud af, hvad der egentlig er af klappetilladelse, som det så smukt hedder. Så nu kender jeg altså lidt flere end dem, jeg er blevet orienteret om i Miljø- og Teknikudvalget. Og så i dag har vi fået endnu en uddybning, og der kan jeg lige få et par mere på min liste. Jeg synes, det er meget omfattende emne, og det ser ud til, at det ligesom eskalerer, især i mængde og i hyppighed, at det her er benyttet. Og det er jo blandt andet i takt med, at jeg har fundet ud af, at eksempelvis Vejle har valgt at lukke der, hvor de før opbevarede land, fordi de gerne vil bygge nogle nye fine boliger på det havneområde. Og det er jo samme Kolding Kommune står i nu. De vil rigtig gerne bruge noget plads på at bygge nogle nye fine boliger, men det må helst ikke blive alt for dyrt, så derfor så vælger vi den billigste løsning, og det er den dyreste løsning for miljøet og for os alle sammen på sigt. Og det synes jeg, det Dansk Folkeparti er fuldstændig ret, det skal vi rette en så skarp kritik af, som vi overhovedet kan gøre. Det er på tide i 2020 at begynde at sætte noget andet over øverst, hedder det. Det er på tide at begynde at tænke bæredygtigt på en helt anden måde end bare økonomisk bæredygtighed lige nu og her og hurtigt profit. Det er rigtig dejligt, at det ikke kun er mig, der sidder og siger noget, og så bagefter så går livet videre, som det plejede. Fordi jeg tror faktisk på, at der er sket noget. Jeg kan mærke, at der er sket en udvikling, fordi vi jo faktisk er enige om det, når vi læser i pressen. Og vi er ikke bare sådan, ja ja, det er fint, og så går vi med i det. Alle, oplever jeg, er faktisk drevet i deres grundvold over det her. Vi skal ikke have svinet Lillebælt til. Vi har Naturpark Lillebælt, vi har valgt i balance, vi har alle de her initiativer for at passe på vores vand ude i Lillebælt. Den her måde at håndtere farligt affald, som det i virkeligheden er, den bliver man nødt til at ændre på og gå. Så bliver det dyrere, så er det så sådan, det er. Ja, jeg
tror, jeg vil ikke sige mere for nu. Andet end tak til mine byrådskolleger, og så håber jeg, at I tager dem med jeres bagland. Det er jo desværre kun Enhedslisten, som ikke stemmer for projektet i Kolding. Tak for det. Lars? Ja, men jeg er fuldstændig enig med dig, Cecilie. Det her, det gør simpelthen en utrolig vred, at det her ikke kan forekomme. Jeg synes, du rammer noget meget, meget centralt, og det er, at det her er jo noget, som har stået på, men at befolkningen, bredt forstået, inklusive alle partier, er ved at blive vækket, fordi vi simpelthen ikke finder os i det her mere. Og vi havde noget tidssvarende for en lille måneds tid siden, hvor man lige pludselig taler om, at man udleder urenset spildevand i Øresund. Dybest set er det også noget, man har gjort i meget, meget større mængder i 100 år. Der er ved at komme bred fokus på det her, så derfor kan jeg kun opfordre til at støtte DF's forslag. Vi vil simpelthen ikke finde os i det her længere, så derfor sender vi et skarpt brev, og vi prøver at påvirke vores politiske bagland. Og så synes jeg jo, at vi skal gå i dialog med de omkringliggende kommuner bagefter, fordi det er også deres lille bælt. Og jeg synes, når man læser i dagspressen fra de andre kommuner, så er der trods alt også en vis brede og skepsis og spore der. Så lad os få det her knoklet afsted, hvor vi hamrer igennem, og så i øvrigt etablerer et stærkt samarbejde med de omkringliggende. Tak for det, Lars. Jamen, stort tak til Dansk Folkeparti. Det falder lige fod i huse. Og det vil sige, at vi går meget op i 17 verdensmål, det gør alle jo. Det burde alle de andre kommuner også gøre. Måske skal det ikke bare være et stykke papir, man har. Vi har heldigvis den her, som vi har liggende. Vi er faktisk en her, vi arbejder på børns skoleområde. Vi er faktisk utrolig optaget af det. Men vi skal ikke kun være optaget af det her i byen. Det skal være alle vores omegnskommuner, det skal være hele nationen. Så derfor skal kritikken rettes derover og sige, hvad kan vi gøre ved den sammen? Det koster lidt dyrere at gøre noget andet end at klappe slam. Og det skal man bare finde ud af, det koster bare det mere. Udover det, når vi ser det her slam, det så falder stille og roligt ned, eller meget ned, så ødelægger det alle krebs og hvad ved jeg, alle de fødesteder for andre dyr. Jeg synes, at Carsten Bjørgensen har været fint ude med det også, jeg bakker helt op omkring det. Det dur bare ikke det her. Det her det er altså ikke lige nu her, det er vores fremtid, det er vores børn og børnebørn. Det er der, vi skal tænke langt. Den vestlige verden, den måde vi lever på, er ikke ret bæredygtig. Det skal vi til at gå op med. Fordi med den moderne teknik og udvikling kan vi faktisk gøre ting anderledes. Det skal vi optage. Det skal vi optage af. Og det er lige præcis lige ned i de 17 verdensmål om livet i havet. Tak for det. Tak for det, John. Christian Jørgensen. Ja, hvad det hedder. Sten han sagde jo, at vi kun har haft gode sager på i dag. Det her det er sådan en rigtig møgsag. Ikke sådan at forstå, Inger, fordi vi stemmer også for i Venstre for en skarp protest. Og jeg vil sige, for vores vedkommende og for mit vedkommende, der er det her ikke en konkurrence om, hvem der kom først med tingene. Og det handler egentlig heller ikke om partipolitik eller drilleri. Jeg tror også, der sidder byrådet, hvor Enhedslisten har stemt for klappens tilladelse, så den retorik vil jeg se bort fra her. Og i stedet for at koncentrere mig om sagen, jeg har bemærket, at lederen af Marine City-projektet i Kolding og embedsmandsværket i Kolding, de siger, at de mangler noget fakta i den her diskussion. Så vil jeg give dem noget fakta. Hvis vi kigger tilbage over de seneste 5 år, så er der udledt mellem 30.000 og 35.000 kubikmeter havneslam eller sediment i Lillebælt, hovedsageligt fra Vejle og Kolding kommuner. I indeværende år der er der givet tilladelse til 150.000 kubikmeter til Baltic Pipe-projektet, altså gasrørledning fra Norge til Polen af alle steder. Dertil kommer, at de har søgt om 100.000 kubikmeter yderligere, det vil sige potentielt 250.000 kubikmeter i indeværende år. Dertil kommer så, at Kolding Kommune, Baltic Pipe-projektet, har søgt om tilladelse til 360.000 kubikmeter slam sediment i 2021. Det vil sige, at vi snakker altså faktor gange 5 i forhold til de normale tilladelser i en lang årrække forud. Det er
fakta. Det er ben over fakta. Og men politik må også godt handle om andet end fakta. Nogle af mine gode kolleger herinde har været inde på det. Det må også godt handle om engagement og følelser en gang imellem og vrede. Og jeg kan simpelthen ikke forstå, at Kolding Kommune de kan bygge en bæredygtig grøn bydel på et fundament af så massiv en påvirkning af et af Danmarks mest naturskønne områder, som er med i Danmarks kommune. Hvis ikke man kan se, at det er absurd og skriger til himlen, så er der noget helt galt her. Og ligesom Cecilia er inde på, så har jeg også været inde og kigge på, hvad der tidligere, hvilke projekter, der tidligere har givet anledning til de her klappetilladelser. Jeg skal heller ikke gøre mig til hverken biolog eller miljøekspert, men jeg har fået at vide, at der er flere, der har henvendt sig til mig i det her. De siger, at for eksempel et land som USA, som ikke normalt går for at være i førertrøjen på miljøområdet, der man holdt op med at klappe. Hvis det er rigtigt, som nogle af de lokale sportsfiskere i Kolding har været ude at sige, så snakker vi altså måske om mere pris per lejlighed for ca. 100.000 for at finde en anden løsning. Men det kan jo være, at der er nogen, der kan berige med noget fakta omkring, om det var muligt at stoppe det her ved at bruge lidt flere penge på projektet. Og så også en kommentar til Miljøstyrelsen, fordi i bund og grund, det her mere et angreb på Miljøstyrelsen, og det er et angreb på Vejle, Kolding Kommune, og for den sags skyld Middelfart og os selv længere tilbage i tid. Altså, de er jo mere lukket end det øverste sovjet. Altså, der trænger i den grad til et review på den der styrelse der. Det er ligesom om, fordi der står miljø foran, så er de så fuldstændig fredet, og kan ikke engang give et klart svar på, om man er klageberettiget eller ej, og det blæser sådan lidt i vinden, når man er høringsberettiget. Det er ikke høringsberettet i de her sager her. Der er noget, der ikke bare er galt. Der er noget, der er helt galt her. Så vil jeg sige tak til de lokale medier, altså både til Danmark C, til Fredericiavisen og til Dagbladet, for at køre på her. Og vi kommer også til at vi skal have landspolitikerne i spil. Vi skal måske også have landspressen i spil. Jeg er nok miljøskadet for det private erhvervsliv, så jeg vil sådan udtrykke mig lidt mere på at sige, at vi skal forhindre, at de der 360.000 de havner ude på Trænders. Tak for ordet. Ja, man må godt blive lige, at man skal klappe af det. Tak. Tak. Det her, det er dråben, der får bære til den over. Jeg har fået nok. Jeg har fået nok af den slags tåbeligheder, som man ser, der bliver hældt ned over hovederne på os. Jeg skal ikke ud på nogen her, men jeg tror, og jeg er helt sikker på, at jeg taler på tusindvis af Fredericianers vegne med de ting, de siger. Det er sket over siden, at man opfandt den proces, der hedder cirkulær økonomi. Og for dem, der er lidt smule i tvivl om, hvad cirkulær økonomi er, så er det der affald fra den ensomhed, der smider op i luften. Det er når vi har plukket det, inden det rammer jorden, fordi det er ressourcer for nogle andre. Har man fandt det her, så har man fandt, hvad cirkulær økonomi er ude på. Altså, intet må gå til grunde. Alt skal genanvendes og genbruges på en ordentlig og miljøvenlig og bæredygtig måde. Det her, det er vores miljøministerium. Hvad var det, du nævnte? Var det Rusland? Ja, det kom jeg til at sige. Ja, jeg kunne have kommet til at sige Nordkorea, jeg er også kendt, men han kunne have fundet på det samme. Men det er præcis det, der sker, at vores miljøministerier, der skal sørge for vores allesammens holdbarhed, at vi passer på vores miljø, at de går ud og tillader den slags her, det er simpelthen mindst mindestalt urimeligt. Princippet omkring cirkulær økonomi, det er bare rundt. Det er klippet over. Det er ikke eksisterende i den sag her. Og det her, det er ikke vrede mod nogen her i lokalet, det er miljøministeriet. Vi ser jo andre løsninger fra det københavnske kystdirektoratet. At hvis en kommune, kun ved Fredericia, vil lægge nogle småsten ned i strandkanten ved Østerstrand, for ikke at sandet læser væk, så bliver vi truet med, at de kommer og fisker dem op og sender os regning, hvis ikke vi fjerner dem igen. Man må ikke kystsikre. Men man må gerne tage det, der svarer til at skille i fodboldbaner af skidt og møg og dumpe i et årsplads, Lillebælt, som jo ringer om sendet der. Jeg var i weekenden ude på Trælles,
og tage billeder af museum derude. Det gjorde mig faktisk en lille smule trist at komme derude. Det gjorde mig trist at tænke på, at de skibe, der sejlede ind i trakten derude, de medbragte en last på 250.000 kubikmeter slam, sten og salt. Det er altså lige så langt, hvis man laver en kast, der er meter gange meter, der går over omkring Miljøministeriet og tilbage til Trælæs igen. Det er dumt, man ved. Der er specialister, der siger, det gør ikke noget. Andre siger, ah, vi er betændelige ved det. Men prøv lige at sige, her er nogen, der har en fed svindepumpe, og kører lastoven ind, og så dump den halv fyld med ud og padder. Og så tænk på, hvordan det ser ud bag. Sådan ser havbrunnen ud derude. Sådan er det. Jeg plukkede som ind i en lille hvid blomst, og smed ned i havet. Og så tænkte jeg på alle de organismer, og alle de levende, der er blevet dræbt i søndags. Jeg har ikke talt dem. Men det var millioner af dyr, organismer, fauna, flora, der går til. Jeg bliver slet ikke tryg og sikker, når jeg hører, at skidtet kun bliver bevæget 7 km væk. Så vil jeg begynde at være tit på, hvor mange tops, der så bliver dumt inden 7 km, at det bliver hele havbunden, der bliver lagt død. Jeg mener simpelthen tidspunktet for, at vi laver den slags ulykker i havet, den der passé. Der burde ikke kunne gives tilladelse til dumping. Der burde være således, at hvis man har uden overvejelse, så skal laves en analyse, hvor man skriver flere forskellige muligheder ned. Fordele og ulemper ved hver mulighed. Og ulempen, som flere af jer har sagt, den er nok der, det koster kroner og øre. Det koster simpelthen penge og behandle det på en anden måde. Men det er bare en skam. Det er altså prisen, hvis man vil bygge. Det er, at det koster penge. FN-verdensmål, som John har været inde på, det er noget, i hvert fald som minimum, John og jeg bygger rigtig meget op i. Nummer 14, liv i havet. Jeg kunne replicere sig i hvilket liv. For det er jo det, der rejser om. Alt det, vi har lært, og alt det, der gør, at vi har en holdning, hvordan vi opfører os med affald og miljø, det bliver mere talt på prøve her. Jeg støtter fuldstændig Dansk Folkepartis forslag om, at vi skriver til Kolding og beder dem om at gentænke det næste gang. Jeg har faktisk selv via dagspressen, tak fordi I er her i vilde bring af de ting, der kommer, skrevet til borgmesteren med og sagt, at det er en rigtig dårlig idé, Jørgen Petersen. Jeg synes, at du skal finde på noget andet. Det er du ikke. Jeg har sendt 7 spørgsmål til vores miljøminister, som jeg kan få svaret på endnu. Hvis du svarer ja på bare et af dem, så kan vi godt få ned og rive Miljøstyrelsen skæbigt og få dem til stand til her udvikling her. Det er simpelthen vildt territorielt. Mine tanker, da jeg stod ude ved Trælæs i søndags, det var, det her, det er hvad der sker for det lille menneske, når det sker på store dumheder. Og det her er en stor dumhed. Om det vil hjælpe at skrive til borgmesteren i Kolding, det ved jeg ikke, men jeg er ikke i tvivl om, det gør et indtryk. Og jeg er ikke i tvivl om, at det her det har en bred folkelig opbakning. Og jeg er ikke noget med farve at gøre hverken her eller der. Men det her, det er simpelthen for mig. Vi har simpelthen nået det mål her, og der skal findes andre løsninger. Hvis man tænker i cirkulær økonomi, så er der intet affald, der falder ned på bunden. Og hvis bare vi kunne love hinanden, og få andre til at love hinanden, det er også, at det er sådan, vi tænker det, sådan vi gør, så skal det helt nok gå. Men det her, det duer ikke, og det må jeg sætte en stopper på. Jeg har det lige som spilautomat, der går op, når den får en 25 i, den kan fortsætte. Det kan jeg også, men det vil jeg ikke gøre. Jeg sparer for resten. Gud skal være givet. Stop synderiet. Tak for det, Carsten. Så er det Christian Bro. Jeg vil starte med at sige tak. Tak for forslaget. Og så vil jeg ikke mindst sige tak til stort set samtlige partier i Fredericia, der jo har budt ind på sagen her. Som jo har hævet i deres baglande, har fat i deres folketingsmedlemmer, i deres kandidater og i alle dem, der faktisk kan gøre en forskel på Christiansborg. Jeg vil også sige tak til de foreninger, der har budt ind her. Ikke mindst sportsfiskerforeningerne, som jo har været ind over her og givet nogle rigtig gode forslag, og hvad der ligger pres på, ikke mindst i Kolding, hvor den her sag jo dybest set hører hjemme. Jeg vil også sige tak til de borgere, der har engageret sig i det her. Jo ikke mindst Henrik, der jo har vist sig som kandidat for Venstre. Jeg synes, det er fantastisk, at på den måde er det så bredt funderet, det vi har gang i her, og på at påvirke til en bedre løsning. Historisk har vi jo i Fredericia givet masser af høringssvar på de her klapninger. Det har bare ikke ført til noget. Og det er da ikke nogen hemmelighed, at jeg har indimellem følt mig lidt ligesom som Carsten fra Danmarks Naturfredningsforening giver udtryk for, en lille smule
ja, håbløst. Altså, man skriver nogle høringssvar, og der sker nada, intet. Så jeg håber meget på, at det pres, der er ved at generere sig her, at det faktisk fører til en forandring. Jeg tror så også på, at det fører måske til større forandring at prøve at gøre noget over for borgere i Kolding og meningsdannere i Kolding, end måske at skrive noget på et Facebook-side i Fredericia. Men det er sådan en personlig betragtning. Grundlæggende handler det her om, hvem der bestemmer. Hvem bestemmer over vores natur, og hvem er det, der her sådan kan gå ind og tage ansvar. Og der skal der ikke lægge skjul på, at jeg har jo sådan undret mig lidt. Fordi undervejs i det her, vi er jo blevet opmærksomme på, at dem, der sagsbehandler sagen her, det hedder ikke længere bare Miljøstyrelsen, nej, nu hedder det Miljøstyrelsens erhvervssektion. Og for en god socialdemokrat som mig, så får jeg jo sådan en gåsehud, ikke? Fordi det lyder delvis ikke godt, det her. Og jeg hæftede mig også ved, at man taler ikke længere om klapning af slam, nej, nu hedder det genplacering af havbundsmaterialer. Altså bare i terminologien her, i ordbrugen, er der et eller andet, der viser, at der er et helt andet fokus end naturen. Og der må jeg bare sige, at der er det så vigtigt, at vi gør alt, hvad vi kan for at påvirke alle de steder, vi kan. Jeg har jo også hæftet mig ved at i Collins ansøgning, der er brugt et meget sådan virkelig, det hedder med elastik i metermål, det her. Den her klapning vil, og det her, det er et citat, den vil have ingen irreversible effekter. Prøv en gang at smag på det. Ingen irreversible effekter. Ja, det betyder, at den vil have effekter. Ikke? Hvis man bare venter længe nok, så går det over, hvis man altså ikke gør noget andet oveni. Ikke? Men det er jo det, der sker lige nu, at der bliver gjort en hel masse oveni hele tiden. Vi ved, at også Vejle Havn er på vej med en klapningstilladelse. Kolding Havn har jo annonceret det også. Altså, det stopper jo ikke det her. Så hvor er det irreversible i det her ende? Jamen, det findes jo ikke. Det er virkelig elastik i metermål. Så jeg kan varmt bakke op om jeres forslag, Inger. Lad os få sendt den der meget skarpe protest afsted, men det må ikke bare stoppe der. Det handler altså om, at vi alle sammen påvirker alle de veje, vi kan, af alle de kanaler, vi kan. Det her skal stoppe, og jeg håber, de konservative de også melder sig ind i kampen her. Tak. Har vi også taleret ret for mødet efterhånden? Ja, det er jo ret mig. Det er jo jer, der styrer alle trådene, ikke? Det er klart, det ja. Jeg vil bare sige, at jeg er meget enig med det, der bliver sagt herovre fra Christian. Det er ikke nok at sende et bredt brev til Kolding. Og til synligheden heller ikke nok at sende noget til Miljøstyrelsen. Det har vi jo gjort før. Jeg var bange for næsten, om nogen opfattede som om, at jeg synes, at forvaltningen her var lidt lemfældig. Nogle gange orienterede de, og nogle gange gjorde de ikke. Grunden til, at de nogle gange orienterer, andre gange ikke gør, det er jo fordi, det ikke altid, at de lige vurderer, at vi er høringsberettigede. Ja, præcis. Så det er igen Miljøstyrelsen, den peger på. Og det kan man jo undre sig over, når det er præcis den samme plads. At nogle gange er vi høringsberettigede, og nogle gange er vi ikke. Men hver eneste gang, vi har været høringsberettigede, har vi jo brokket os. Det har ikke haft den samme sådan dråbe i havet effekt, som har lavet bølger ud, og tak til pressen for at være med til at skabe de her bølger. Men der er jo virkelig mange borgere på banen nu. Det har der ikke været før, men resultatet vil sandsynligvis være det samme, medmindre vi også får sat gang i nogle landspolitikere. Og jeg ved godt, de har været optaget af nogle forhandlinger. Jeg er også en af dem, der selvfølgelig har fat i Maja Villadsen og det Enhedslisten, og i hendes fagsekretær, som er en meget skøn kvinde, der hedder Ida. Og vi har siddet og knoklet på også at få formuleret nogle spørgsmål til ministeren. Og jeg håber, at nu hvor de her forhandlinger, vi har været i gang med indtil ganske nylig, er overstået, at det her bliver den sag, de lige når at kigge på, inden de går på sommerferie. Fordi vi har altså en periode i forhold til høring, som udløber her i starten af juli. Og derfor så har det på lånt tid, det her. Og ja, der kommer mange flere sager, så kampen er ikke tabt, hvis vi ikke når at bremse det her. Fordi så handler det om at bremse de næste mange tilladelser. Jeg kan se Vejle Havns, den udløber her 1. oktober, og de er på vej med en ny ansøgning, så de vil gerne have forlænget. Så der bliver masser af flere kampe at kæmpe, hvis vi ikke vinder den her. Men de har dalende meget at vinde, hvis de får bremset den allerede nu derovre. Det er en meget, meget massiv mængde, også sammenlignet med, hvad man har gjort tidligere, Christian også er inde på. Så jeg håber virkelig, at vi, udover at være sure her lokalt,
også tager fat i, som jeg også sagde før, dem fra vores parti i andre kommuner, både kommuner, der kan være med, og dem, som skal vækkes, men også vores folk over på Christiansborg, fordi vi er nødt til at have dem aktiveret. Det havde de super stor succes med, dem, der havde store byer og villaer i Nordsjælland. Det burde kunne skabe mindst lige så meget opmærksomhed, det her. Borgere omkring Lillebælt, og ikke mindst miljøet i Lillebælt, er mindst lige så vigtigt som Øresund og borgerne omkring Øresund. Tak for det. Jeg havde sådan en dejlig, i forhold til forurening, jeg bliver nødt til at sige det. Jeg har også hørt argumentet igen og igen, at de ikke ved, hvor slemt det egentlig er. Hvis de virkelig ikke i Kolding mener, at der er problemer med det her sediment, de hiver op, så kunne de jo sandfodre deres ramme i Kolding med det. Så det var også tak for det, Cecilie. Inger? Ja, jeg vil gerne takke alle sammen for at støtte vores forslag. Det er rigtig glade for. Så vil jeg også gerne sige til dig, Cecilie, at det går stadig ud fra, selvom jeg har hørt det både af Rusland og alle mulige Nordkorea også, at det er miljøministeren, der er øverste myndighed. Og miljøministeren kan pålægge Miljøstyrelsen, hvilket svar vi skal have. Og det vil vi se frem til, hun gør, nemlig at vores kamp, den er faktisk først begyndt nu. Så god kamp, god vind alle sammen, og tak for det. Tak for det, Inger. Så har Carsten tak for det. Ja, tak. Midt i stormen mod Kolding, og jeg håber, du kigger på det, næste storm, så skylder vi også at kigge ind i os selv. Fordi på siden af alt det her, der er der altså mange andre ikke spændende ting, der ender i Lillebælt fra mange kommuner. Venlige borgere har sendt mig meldinger, COVID-rapporter om uran til spildevand fra toiletter strømmer ud. Det er heller ikke nogen god suppe at vælge ud. Så når vi tager fakta i Lillebælt, hvis vi lytter til Danmarks Tekniske Universitet, den del, der hedder AQUA, så siger de jo, at der er faktisk ikke ret meget liv derude i Lillebælt. Der er næsten ingenting. Der er sæsonfisk. Og der er masser af årsager til det, og vi har måske været lidt hurtige til at dømme dangødning, til at dømme tidligere på ren og andet. Men hvad er det, der foregår hver dag næsten? I hvert fald efter regnet, at det er da uran til spildevand, det sprøjter ud fra utrolig mange kilder. Og stort set alle, både vores egne, men også fra andre kommuner. Og det er altså noget, vi er nødt til at kigge på. Og jeg tror, at det er noget, der kommer til at koste os en forfærdelig masse kroner og øre i tiden, der kommer. Fordi det kunne tale om, at hvis nogle steder måske skulle separere spildevand, eller lave større reservoir, således vi har et sted at sætte overfladevand til. Det overfladevand, der kommer af regnen, det er jo rent vand. Bortset fra, altså, at det lige er vasket hele Fredericia rent, inden det kommer ud, for olierester på landevejene. Hvor forsvinder dagen hen på vores biler? Det forsvinder i asfalten. Det forsvinder altså gummi og helt stads. Det forsvinder ved Lillebælt. Det er altså også et problem. Fugleaffald fra diverse tage, tavler og landevejene, det hele ender så ved Lillebælt. Så vi har altså en opgave, der er større end som så. Vi håber, at det her kan være det første skridt til, at vi kan begynde alle sammen i fællesskab at fornemme en god stemning omkring det, og prøve at tænke bæredygtigt. Det bliver vi nødt til, hvis vi skal have genskabt liv i vores bygge. Nok gange tak for os. Det er der indtegnelse, som jeg kan se. Jeg vil gerne sige tak for alle de meget, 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 meget fine bidrag. Tak til Dansk Folkeparti og Inger for at stille sig forslaget. Tak til alle jer, der fulgte op. Jeg synes, jeg er ret meget, meget fine, saglige, men også bestemte holdninger, som har været gode. Og vi må bare sige, at det er faktisk noget, der er kommet til at følge noget derude. Så det har virket, modsat de gange, hvor det bare har været et eller andet høringsvar, som ingen har set. Og så er jeg jo enig i, at det er jo ikke noget, der er færdigt. Vi er jo gået i gang med en opgave her, som ingen også er inde på. Den skal vi så arbejde med. Ved at gætte på over en rum tid. Jeg tænker egentlig, det der er rigtig fint, det er, at vi er på naturens side. Vi er på havets side. Og det synes jeg faktisk er, det er jo lidt et skift i forhold til, hvor vi var før. Men det betyder også, at der vil være nogle løsninger fremadrettet. De bliver dyrere. Og sådan er det. Fordi natur koster sådan set også noget. Og jeg er glad for, at det fælles fodslag, og med de meget, meget, meget gode argumenter fra de forskellige partier, det må
Det må jeg sige, det er det sætter jeg virkelig pris på, og det vil jeg gerne anerkende jer for at gå ind på den måde og tage en så vigtig holdning og tage det så alvorligt. Det skal jeg tusind tak for. Jeg lytter mig til, at vi jo sådan set alle sammen er enige i det forslag, som kommer, som er stillet fra Dansk Folkeparti. Jeg tænker, hvis vi lige skal føre til protokols, at vi jo retter en skarp protest til Kolding. Flere af os har jo været i kontakt med Kolding i forhold til at sige, at det vil være rigtig klogt at finde en løsning. Det bliver der også kigget på dernede. Men det synes jeg er vigtigt, at vi får gjort det. Så synes jeg, det er vigtigt, at vi får sendt et høringssvar afsted til Miljøstyrelsen. Og jeg tænker egentlig, at det enten kunne det forandres i Miljø- og Teknikudvalget, så I på en eller anden måde nikket af. Alternativet synes jeg jo er, at vi mødes jo her igen til den sidste chance på mandag på byrådet, så kunne vi jo kunne sige, at få det tegnet af i byrådet der, at de fleste deltager jo der. Det er den anden mulighed. Fordi så bliver det sendt afsted i god tid inden den 9. juli. Og så kunne man jo i mellemtiden, som René var inde på tidligere, jo, tage en kontakt til nabokommunen og høre, vil man være med på den del. Skal vi lande på den sidste del her? Ja, til på mandag. Ja. Er vi enige i den kommission? Sådan så at man kan sige, så bliver høringssvaret bliver jo skarpt på test. Så bliver det bare sådan, også et politisk lige ligger til, så vi er enige i formuleringen. Ja. Jeg må lige sige, det nytter noget. Jeg har lige fået at vide, at her kl. 18 har det der spildevandsselskab over Øresund meddelt, at de udleder ikke spildevand mere i Øresund. Så det nytter altså noget. Derover tror jeg faktisk, det er borgernes skyld også. Så det nytter noget. Er det rigtig godt, Inger? Godt. Kan vi alle sammen lægge til den konklusion? Tak for en meget, meget fin behandling af sagen her. Så er der punkt 109, det sidste punkt på den åbne dagsorden. Forslag til byrådet om hjælp til forældre i forbindelse med fødselsdepressioner. Det er et forslag, der er stillet af Enhedslisten. Tak. Ja, det er virkelig et emneskift. Det kan næsten blive, at nu er vi helt op på de høje navler før, så det her det er meget, meget nært, men også enormt reelt og alt overskyggende i de familier, hvor det her sker. I Enhedslisten, der har vi fået øje på et hul, og vi tænker ikke, at det er ondt vilje, trods simpelthen bare igen, der er sket noget i samfundet, der er fokus, som er ved at ændre sig. Som noget nyt er vi nemlig begyndt at screene også fædre for efterfødselsreaktioner i Fredericia Kommune. Det har vi gjort igennem lang tid med mødrene, nu er vi også begyndt med fædrene. Desværre så har vi bare ikke rigtig nogen tilbud til fædrene, så når vi så finder nogle fædre, som har en efterfødselsreaktion, og det har 7% af nybagte fædre altså, mod 10% af de nybagte mødre, så det er næsten lige stillet. Så har vi gruppetilbud til mødrene, men vi har ikke noget tilbud til fædrene. Og det tænker vi, at nu hvor vi skal lære op og også lave en screening af fædrene, så skal vi selvfølgelig også have et tilbud til, ud over bare at sige, så må vi gå til din læge. Så derfor så håber vi, at resten af byrådet vil være med til at sætte fokus på den meget vigtige rolle, som en far eller en medmor, eller hvad den anden forældre nu er, også spiller i barnets liv. Og det er enormt vigtigt, og det har vi fået slået fast igen og igen og igen. De første, man siger populært sagt, de første 1000 dage af barnets liv, er de vigtigste. Det er enormt vigtigt, at barnet oplever tryghed og nærvær og overskud til barnet i starten af barnets liv. Det er der grundlaget og kimen til det hele bliver lagt. Og hvis en familie først kommer ned og lægger det, uanset om det er mor, der får en efterfødselsreaktion, eller om det er en far, så påvirker det familien enormt meget, og det påvirker overskud i familien enormt meget. Og dermed rammer det også barnet. Det kan desværre give nogle økonomiske følger, det kan give nogle menneskelige følger. Vi synes, det er enormt kort.
kortsigtet, at vi ikke har tilbudset lederen. Så vi håber, at resten af byrådet er med til at få lappet det her lille hul, vi har fundet. Vi håber, det er en formsag, og at vi fremover kan tilbyde det samme, uanset hvilken hul man har, når man bliver væk. Tak for det, Silje. Så har vi fandme byrådet. God. Ja, tak for det. Tak til Cecilia for et fint forslag her, synes vi også i Dansk Folkeparti. Og nu starter Cecilie med at sige, at hun har fundet et hul, fordi at man ikke screener fædre for fødselsdepression. Så vil jeg sige, at det er ikke de eneste huller, der er i forhold til ligestillingsloven. Fordi at man altid har snakket ligestilling i forhold til kvinder. Jeg og Dansk Folkeparti har kæmpet utrolig meget i mange år for at få mandekrisecenteret på finansloven. Det er endnu ikke lykkedes. Vi har heldigvis her i Fredericia i fællesskab lavet en rigtig god aftale for mandekrisecenterne. Og jeg kan så også lige oplyse om, at jo regeringen nu har fremsat et lovforslag, hvor at det så også kun er kvinder og børn på kvindekrisecenter, der kan få tænkt på psykologhjælp, men ikke fædrene eller på mandekrisecenter. Så der er flere huller. Det var bare lige sådan for lige at riste det op i forhold til, at vi har altså en træs retning, når vi snakker om ligestilling i forhold til folk, der er udsatte. Og derfor så synes jeg faktisk, at selvfølgelig skal vi gå ind og kigge på det her. Vi skal selvfølgelig kigge på, om der også er fædre, for som du selv siger, fædrene de har jo også en utrolig stor rolle i hele familien, og at børnene trives osv. Så jeg ved ikke, hvordan det her kan gå videre, men det kan måske gå i noget udvalgsarbejde eller andet, som vi kan arbejde lidt videre med, om vi kan, hvad det kommer til at koste, og i forhold til, hvordan vi skal støtte det. Så jeg ved ikke, om det er sundhedsudvalget, eller det er skole, eller hvor det ligger. Men i dag så synes jeg i hvert fald, at det er et rigtig godt forslag, det er også blevet fokus på. Tak for det, Susanne. Der er flere tegnet sig ind. Altså min vurdering vil være, at det her styringsbetægtsmæssigt vil høre ind i sundhedsudvalget. Det er derfor, jeg egentlig anbefaler, at vi oversender forslaget til behandling på næste kommende møde i sundhedsudvalget. Men jeg vil høre det meget gerne i resten i forhold til nogle good vibes i forhold til indholdet. Men er det, kan vi godt... Det vil vi gerne have. Lande på den. John? Jamen, jeg er enig i konklusionen. Jeg vil sige, at jeg synes, at vi tager fat i et svært emne, men også et vigtigt emne. Det drejer sig omkring depression og psykisk sygdom i hele taget, som vi skal snakke meget mere om. Også den her moderne verden. Vi får flere og flere unge mennesker, der måske er selvskadende og så videre. Noget af det, som vi kan se, hvis ikke vi tager hånd omkring barnet, det vil sige, hvis faren eller moren ikke er der, så er det faktisk noget påvirket resten af livet. Det er gennem børnehavelivet, det er gennem skolelivet, det er helt op i social beskæftigelsesområdet. Så det er ret vigtigt her. Det er ret vigtigt, at vi tager fat i det og siger, her kan vi gøre noget, gøre en indsats i familien. For det er faktisk også familiepolitik, det her. Og det skal vi ture tage fat i. Og hvis vi skal tage verdensmålene, så er det faktisk nummer 5, det hedder ligestilling mellem kønnene. Og det er ligestilling mellem kønnene, vi skal snakke om hele vejen igen. Det drejer sig om, at vi faktisk ser familie som helhed, og mand og kvinde som helhed omkring familien. Så jeg synes, det er et vigtigt emne, og jeg er meget enig i, at vi skal tage den op. Tak for det, Jørgen. Peter? Jamen, det er nær sagt det samme, vi også vil foreslå i Venstre. Altså, det er et meget, meget godt forslag, at sige, at det er noget, som er relevant. Jeg er meget enig i, at der er mange andre områder, hvor det også kunne være relevant. Så jeg vil jo egentlig lægge op til, at Enhedslisten også bruger de næste par uger på at finde nogle flere huller. Vi har økonomiforhandlinger i efteråret, så jeg tænker lidt, hvis man nu kunne samle nogle samlede huller, og så sige, her lukker vi et ligestillingshul i Fredericia all round. For der er ingen tvivl om, at det her det er værdipolitik, og det er kommet for at blive, og det skal vi understøtte alt det, vi kan. Så jeg vil også foreslå, at det enten bliver et udvalgsbehandlet eller et behandlet i forbindelse med budget, som vi skal gang med på den anden side af sommerferien. Men ellers stor ros for ligestilling og for det her forslag. Tak for det, Peter. Ole? Jamen, jeg vil ikke også bare foreslå, at det oversendes til sundhedsudvalget, fordi der, ud over værdien, så kan der jo være noget økonomi i det. Så jeg synes, det er godt forslag for mig. Der er økonomi. Der er jo her til økonomi i nogle delområder. Jeg tror, du vil sige det igen. Eller var det Carsten først? Jeg tager afslutning. Du vil gerne konkludere det. Nej, men sådan, inden du kommer... Hun vil gerne have det sidste. Ja, det er jo også en forslag. Det er jo færre. Jeg ved ikke, om I oplever det. Donner, Mark, og så rød jeg lige spil. Nu roser jeg Donner lidt. Jeg er jo fuldstændig enig, når Donner siger, at det her det er kun en meget lille del af det store åbne sår, vi har i samfundet, som hedder psykiatri.
psykiatrien har jo været underfinansieret i mange år. Og det her, det er jo bare et eksempel på folk, der har det ondt. Der er alle mulige grunde til, at det gør ondt i psyken. Så det her, det er jo ikke det eneste, jeg synes, der skal kigges på. For hvis vi kigger på det her og løser det her, så er der 10 andre problemer, som ikke løser. Så derfor så er det her noget, som skal tages ikke så meget fat på. Og vi kunne måske overveje, at det er virkelig vores region, der står med ansvaret for psykiatrien. Den del af psykiatrien, og få dem til at se, hvad de gør, og få at konsultere dem eventuelt. Men det vil jeg også anbefale, at det tager sundhedsudvalget sig af, og tager det den vej rundt. Og der tror jeg, der kan opstå noget synergi. En god effekt af, at vi gør det. Så fuldstændig enig, hvis jeg siger, at det er et godt emne. Men jeg er altid bange for alle dem, der ikke bliver nævnt. Og dem er der nok nogle stykker af. Lad os få det hele ud. Tak for det, Carsten. Så er det Silje, der skal konkludere det her. Ej, bare den afsluttende runde, ikke? Ej, jeg ved godt, jeg kommer til at kalde mig noget helt andet den anden gang, men min borgmester har jeg trods alt ikke kaldt mig endnu. Jeg vil gerne sige tak til Venstre for den udstrakte hånd, som tager det. Enhedslisten har altid en masse gode ligestillingsforslag med til budgetforhandlingerne. Det har vi haft, det kommer vi også til at have næste gang, og jeg tager mig på ordet og kan høre, at Venstre tager vældig imod den her gang og vil være med til at støtte og få noget mere ligestilling mellem kønnene. Grunden til, at vi lige tager lige det her forslag op lige her den her gang, det er fordi, det var et forslag, vi har stillet i forbindelse med Fars Dag, i håb om, at den dag kunne være med til at skabe noget opmærksomhed omkring det her forslag, så netop i håb om, at der så var en chance for, at det kunne blive realiseret. Fordi vi nogle gange måske føler, at det er ikke det, som er højst prioritet, når vi kommer med ligestillingsdagsordenen til budget. Men tak, jeg tager dig på ordet, og så er jeg jo glad for at høre, at der er opbakning. Jeg er godt klar over, at der er lidt økonomi i det, og jeg har ikke bedt om nogen udregning på det, fordi det trods alt er et gruppetilbud, som er lidt begrænset, hvor stor økonomien er i det for det første. Og så fordi jeg også tænker, at der er en hel masse afvigende besparelser af at få taget hånd om sådan en problemstilling. Og det er der nogen, der skal kigge på, hvordan hvor bredt vil man kigge på økonomien det her, eller vil man kigge mere silo på det. Jeg synes, det ligger fint i sundhedsudvalget, det giver mening, og jeg er egentlig også tryg ved, at du vil følge til dør, så jeg kan høre, at du har også fokus på ligestillingsproblematikken. Sjældent er der bygget flere broer end det. Det er lidt Sankt Hans dag. Vi ser, at Peter lige vil følge den sidste broer. Jeg tillader mig lige at konkludere. Cecilie, du må gerne tage mig broer af det, du gjorde før, og bare blive ved med det, fordi at når vi siger noget, så... så følger vi også til dørs. Så det finder vi ud af. Er der flere, der vil tage den på bordet, så er det nu. Eller andre, der vil konkludere. Hvor længe vil vi have det her? Jeg skal ikke have sagt noget. Nej, det tør jeg ikke. Godt. Jeg tænker, at det vi fører til protokols her, det er, at byrådet oversætter. Efter god drøftelse oversender byrådet forslaget til behandling i tilsynet. Og så samler jeg op på det, når I mødes igen. Og så er det jo rigtigt, som Peter siger, så er der også nogle budgetforhandlinger, som man kan kigge på i den forbindelse.